virkelig en stor australsk fest, som vi har været inde på. 5 australske kører. Sikker på, at det kribler godt i maven på kørerne nu her, hvor de ruller ud på banen til det første heat. Lindbæk får justeret sin bagkæde her. Lindbæk, som har haft en sæson på det absolut jævne. Det første heat er undervejs, så hvor vi måske ikke skal forvente så meget af Tony Lindbæk, så er det værd at holde øje med Janowski med rød hjelmfarve. Han har stadigvæk en krog i kampen om podieplaceringen, men har smidt rigtig mange point i kampen om guldet, hvor han faktisk var med, efter han vandt Grand Prix'et i Horsens blandt andet. Sam Masters med blå hjelmfarve er wildcard-kører, en af de mange australiere, 26 år, australsk mester fra i år. Han ligger side om side med landsmanden Chris Holder, som jeg nævnte før, og så Lindbæk med gul hjelmfarve. Det første heat, det er altid lidt specielt for kørerne, ikke? Fordi at det ligesom giver en indikation af, hvordan aftenen den kommer til at forløbe. Så jeg er sikker på, at det kribler godt i fingrene hos dem alle sammen. Det er wildcard Steve Masters, som jo foregående gang var i Kampalansje med Nicky Petersen. Ultimative drama, men det går helt galt for vores blå hjemmebanekører til at starte med. Ja, Masters kører i snoren. Det er simpelthen en begynderfejl, den der. Det ved jeg godt, jeg siger hver gang, men det er utroligt, at der stadigvæk er nogen, der kører i snoren. Den australske mester gør rigtig dårlig reklame for sig selv. Og så får vi ikke den flyvende start på løbet, som vi havde håbet på. Blå hjelmfarve her. Se, han slipper lige koblingen ganske hurtigt, og så kører han i snoren. Og vi taler jo ikke engang en splitsekund. Det er jo næsten 2 sekunder. Ja, det er netop det, som er lidt af problematikken i speedway lige for tiden. Ikke? Fordi at der er mange af dommerne, som lader starten gå alt for hurtigt. Og det bliver kørende jo vant til, ikke? Og så begynder de at snyde rent. Det er det jo, det må vi lige så godt kalde en spade, ikke? Altså, de begynder jo at snyde, fordi de tæller. Okay, 1 kartofle, 2 kartofler, så går starten. Det plejer den at gøre. Men altså, når der er andre dommer, som kommer rundt. Nu for eksempel har vi Craig Aykroyd her i aften, som er en dygtig dommer fra Storbritannien, som varierer tiden lidt, inden han lader starten gå. Mm. Jamen, så sker så noget her. Ja, vi har selv haft lejlighed til at tale med nogle af dommerne, når vi har været til stede på stadion. Og der er forskellige linjer, der skal tages hensyn til, som kører. Det er forskelligt, hvordan de ser på det, hvor strikset de er. Men blå kører er udelukket, så vi skal have et reservespil. Ja, det er Brady Kurtz, en uhyggelig dygtig ung kører, som jeg er helt sikker på, at vi også får noget at se fremover. Kører for pool i den engelske liga, blandt andet. Han var med som wildcard-kører i 2016. Der fik han 2 point. Det var ikke særlig meget ud af 5 heats, så han har virkelig mulighed for revanche. Ja, det er også en stor scene, han er kommet på nu, ikke? Og nu er han så et år ældre i gamet. Ja, vi kunne jo se, hvad det betød for Sam Masters, forsvarende australsk mester, så kører han i snoren. Og sidste år var det så netop Kurtz, som var forsvarende australsk mester, og han formodede heller ikke at leve op til presset, så det er ikke nødvendigvis en fordel at være det. Da Jason Doyle var forsvarende australsk mester i 2015, der nåede han finalen, men brækkede foden. Ja, der havde han... Undskyld, han brækkede nakken og kom galt afsted, så jeg ved ikke, om der hviler en forbandelse over det der mesterskab. Ja, det kan godt være, det gør det. Altså, Doyle havde jo et monster styrt her i finalen for et par år siden. 15? Ja. Første gang, det blev kørt i Melbourne. Lige præcis. Men lad os se, hvad Kurtz kan udrede her fra bane 2. Vi prøver igen nu med Brady Kurtz med blå hjelmfarve. 21-årig kører, der kommer ind i stedet fra Sam Masters. Start går fra Melbourne 2017. Og det er Kurtz, der tager starten fra bane 2. Det var en utrolig flot start, han lavede her. Marcia Janowski er lige hælende på. Chris Holder med hvid hjelmfarve i tredje position. Og Antonio Lindbæk starter i Melbourne, der hvor han har ligget det meste af sæsonen, nemlig sidst i de heat. Så må vi se, om han bliver pigesur i den her omgang og bare triller ind. Eller han rent faktisk gør en indsats
for at komme videre. For det er jo en bane, hvor man kan køre race her, så det bør de gøre. De bør gøre en indsats for at komme her. Det er en virkelig stor bane. Normalt så er indendørsbanerne, de er jo ikke ret store. De er omkring 280 meter. Men her er det faktisk næsten 350 meter lang. Ikke? Og det er jo faktisk en udendørsbane størrelse. Stadigvæk inde i en halv på ETIHAD stadion, som er en fantastisk facilitet i Melbourne. Både Holder og Lindbæk var i finalen i Melbourne 2016. Holder vandt dengang, men der er ingen af dem, der har haft en stor sæson i 2017. Og her i den sidste omgang ligger de også 3 og 4 i heatet, mens Kurtz glider ind til de første tre point på hjemmebane. Hvis det ikke er den ene australier, så skal vi nok finde en anden, for der er nok af dem i Melbourne. En af de mere usandsynlige heatvindere starter med netop det. Kurtz foran Janowski. Og så er podiekampen også i gang. Der er nemlig ikke så mange. Meget, der adskiller Janowski og de øvrige. Fin teknik. Ja, vi får lige lidt show for publikum her. Lige til at sige, kan han komme hele vejen rundt, men det kan han ikke. Har vi stilling på en? Kan vi få nogle titaller i vejret? ja, lige præcis. Men flot kørt af unge Brady Kurtz. Han laver en kanonstart fra bane 2 og holder inderbanen i alle fire omgange. Så var der faktisk ikke mere at gøre ved det. Banen skal nok vise sig at være lidt glat her til at begynde med. Den er sikkert blevet trumlet godt. Men jeg er sikker på, at senere i aften, så kommer kørende lidt længere ud og køre i banen, og så ser vi nogle overhalinger også. Men lad os prøve at få en indikation på, hvordan man tager en god start på banen, sådan som den ser ud lige nu, når vi får replayet lige om lidt. Kurtz var i hvert fald lynhurtigt ud af starthullerne. Ja, det har noget at gøre med, hvor du sidder henne på cyklen, ikke kontra, hvor meget træk der er i underlaget. Lad os se det her. Han er på bane 2 med den blå hjemmefarve. Her så giver han fuld gas, og så er fingrene på koblingen hele vejen ned til første sving. En lidt anden vinkel her. Vi kan se, at hans fingre de er på koblingen, så bliver de sluppet og ind på styret og holdt rigtig fast lige forhjul ind over kantstenen. Og så har han ellers kørt bagdelen hen på bagsædet, så han kan få træk på baghjul. Han holder sin fod i fodhvileren hele tiden. Det er sund fornuft, god politik, synes jeg. Fordi så har han nemlig styr på cyklen, hvis den skulle stikke af med ham, og han får hejs på lige pludselig. Vi kunne i hvert fald konstatere efterfølgende, at han har godt styr på de to hjul uden bremser. Det må vi sige. Godt kørt af Brady Kurtz. 3 point, og så er hans aften i gang. Det bliver spændende at se, om han får flere heat i løbet af aftenen. Det betyder også, at Maciej Janowski med sine 2 point nu er point med Ty Wuffenden ind til det næste race. Så ham skal vi se med rød hjelmfarve på inderbanen. Han skal forsøge at svare Janowski tilbage i forhold til podiekampen. David Watt kommer ind med blå hjelmfarve. Han kører sit sidste løb nogensinde. Han er en art æresreserve på 39 år i dagens løb. Han har tidligere blandt andet kørt 8 gange hold VM fra Australien, men har ikke været i aktion i officiel Speedway-regi, siden han indstillede karrieren sådan officielt for 194 dage siden i april måned. Han var ellers aktiv i flere ligaer, blandt andet i den polske. Så det er spændende at se, hvad for en form han kommer ind i. Man kan også godt se, at der er lidt højere tændinger og lidt mere gråt hår, når kasketten end de andre kører. Og derfor er han stadigvæk en god kører. Du har kørt mod ham engang. Ja, han er en gedigen kører, og alle tider skudt også uden for banen. Nu er det jo sådan, at de fleste af kørerne, de har ikke kørt så forfærdeligt meget siden det sidste Grand Prix i Toronto. Men der er alligevel forskel på 3 uger og det er næsten mere end halvt år. Stor forskel. Men jeg er sikker på, at han har været flittig med træningen både i fitnesscenteret og ude på banen. Derudover holder vi øje med Schwarzenegger Schargaard, som stævnte i top 8-kampen. Ja, og her laver han faktisk en rigtig god start fra bane 2, men det er Wuffenden, som får sig presset forbi. Ja, vanvittigt interessant at følge den her podiekamp mellem i første omgang Wuffenden, Janowski og måske også Seifertiner, hvis han kan finde fart. Skulle der være pointlighed, så må vi tage en omkørsel i brug. Det kunne sådan set også være interessant nok. Watt, han har lidt problemer med at holde kørende bag sig her i det første hit, trods det, at han faktisk lavede en rigtig god start. Se, Sager, han har noget mere fart end Watt, men om han kan komme forbi, det er sådan en helt anden situation. Wuffenden blev nummer 2 i VM-stillingen i år 2016. Han må gøre et lille comeback mod toppen af VM-serien den her gang. Watt er helt nede nu. Jeg tror, Sager fik ham på for dag i indgangen af første anden sving. Og fordi vi er i sidste omgang, så kan de få lov at køre færdig. Watt må stå og ømme sig og konstatere, at han ikke kommer herfra med point, imens Wuffenden tager en heatsejr, og dermed er op på tredjepladsen i VM-stillingen igen. Det bliver spændende at se, om der bliver nogle dommerkendelser her, fordi jeg synes, at den indgangsvinkel, Sager, han havde kontra, hvor Watt kørte hen, og den stilling, han havde på sin cykel, der tror jeg simpelthen, der har været kontakt, og det håber jeg, at vi får at se, når vi ser langsom gengivelse. Lad os se det her, ja.
Der er kontakt i indgangen af første og anden sving. Og godt Watt med lidt mere engagement, så kunne han godt have reddet den der. Man kan i hvert fald sige, at det var en overhaling, vi havde set komme lige siden heatet startede. Her så vi en lidt anden vinkel, hvor jeg ikke synes, der var noget kontakt. Lad os se den. Dommeren, han ser de samme billeder, som vi ser her. Det er der vel ikke. Det er en hård forbikørsel af Chakar, og blå er udelukket. Det er Watt, som simpelthen får besked på, at han kan godt gå tilbage til boksen, og her går han. Det var ikke lige den start, han havde håbet på. Men jeg synes, det var en fair kendelse, efter vi så de andre vinkler. Men australierne har fået noget at hygge sig med. To australiske udelukkelser og en heatsejr. Så en britisk heatsejr, det er også noget, der luner på de her kanter. Der er traditionelt rigtig mange tilskuere, der enten er taget fra Storbritannien eller er herboende. Ja, nu må vi heller ikke glemme, at Woofenden, han er jo faktisk australier. Ja, det er han. Det er han. Og han har også en knastør australsk dialekt, når han taler. Der er ikke meget Midlands over den. Nej, det er synd at sige. Han kommer fra Perth, selvom han er født i England. Ja. Så han er opvokset på den australske vestkyst. Og han gjorde klogt i at vinde sit første heat, for han skal jo løje med manden, der triller ind med blå hjelmfarve til det her heat. Men først og fremmest skal vi holde øje med Patrick Dudek med hvid, sådan i det store VM-perspektiv. Han lægger ud blandt de to, der stadig kan nå at vinde VM mod Doyle. Og på hver point, han smider, så skal Doyle nuppe et mindre for at blive verdensmester. Så for at gøre det ganske kort, Dudek, nummer 692, hvid hjelmfarve, skal vinde rigtig mange heats i dag, hvis han skal have den mindste chance for at blive verdensmester. Derover så kan vi glæde os til at se Saifuddinov med blå, som er lige nået at introducere. Han er stadig med i bronzekampen med nummer 5 inden i dag, men med den start, de to andre har fået, Janowski og Woofenden, så skal det gå rigtig, rigtig godt for ham. Sedgman med rød kommer ind til sin debut i Speedway Grand Prix-sammenhæng. Det var ham, vi nævnte, der kom ind som en lidt overraskende reserve, hvor man måske kunne have spurgt nogle af de etablerede VM-reserver, som man tidligere har brugt. Sedgman blev nummer 2 efter Sam Masters i kampen om det australske mesterskab. Og Vitski kører med gul, han kan ikke nå top 8. Så er Fordinov i angreb fra begyndelsen. Kender det bane 2, der viser sig at være rigtig god. Dudek holder på. Han har lidt problemer med at finde en linje. Nu kommer Dudek i et forsøg på at komme ind om Saifuddinov, der ser ud til at sætte sig tungt på bil nummer 3. Jeg tror kun, det er et spørgsmål om tid, inden at den første forsøger at gå langt ud i banen. Vi så, at Sakar han gjorde det i det tidligere heat, fordi at der er altså ved at komme noget dirt. Vi hørte også indledningsvis af interviewene, hvor Jason Doyle han sagde, at der er meget dirt på banen, så den skal trummes lidt, og det skal jeg lov for, at den er blevet gjort. Både Saifuddinov fra Woofenden har op til løbet sagt, at de godt kan lide de her brede, lange baner, vi kan bolde os på. Ja, det er simpelthen en rigtig racerbane, ikke? Der er mange forskellige linjer at køre på, selvom her til at begynde med, der er der faktisk kun inderbanen, som ser ud til at fungere. Men altså, det er en stor bane med mange muligheder på. Men ikke nogen Dudek formår at finde, eller for den sags skyld udnytte. Han må nøjes med 2 point, og det betyder, at totalen, som Doyle skal opnå for at blive verdensmester, nu er nede på 7. Det, der tænder flest lygter lige nu, er bronzekampen. Der har været gode starter for både Woofenden, Saifuddinov og Janowski. Ja, altså der er stor kamp om bronzen, som du siger, ikke? Altså der er faktisk 5, som kan nå op matematisk set. Og det er også det, der er spændende at følge. Men vi ser der fra inderbanen Sedgman, han formår ikke rigtig at gøre brug af inderbanefordelen, fordi det er Saifuddinov, som laver den bedste start for bane 2. Og så er der faktisk ikke mere at rafle om der, fordi at selvom Dudek med den hvide hjelmfarve, han forsøger alt, hvad han har lært, så er der ikke noget at gøre. Han kan ikke komme forbi russeren. Og det her, du tænker, at man på et snedigt strategisk tidspunkt skulle forsøge at tage og køre helt ud? Ja, der kommer et eller andet tidspunkt, hvor yderbanen den begynder at virke, ikke? Og så skal vi nok få set løjer, hvor kørerne de kører langt ud og kan lave nogle rigtig fede overhalinger. Patrick Dudek har ud over jagten på Doyle muligheden for at vinde en sølvmedalje. Han vil i så fald være den første debuterende faste kører, der får så høj en placering i sin allerførste Grand Prix-sæson.
sidste heat, så dermed første goddag til både Doyle og Kildemand. Det første er selvfølgelig det vigtigste. Doyle med rød hjelmfarve brækkede foden i sit seneste SGP-løb her, finalen i 2015. Han var jo ikke med i 16 efter skaden i Toton, det foregående løb, som kostede ham ikke bare deltagelsen her sidste år, men også VM-titlen. Kildemand kører med hvid hjelmfarve og skal selvfølgelig forsøge at charmere sig til et wildcard. Martin Vatsulik jagter top 8. Han har nu har han så 8 point op til Chagar. Martin Smolenski, kan vi godt sige, har været det fjerde hjul i alle heat, han har været med i løbet af Grand Prix-sæsonen. Han havde en lille optur i Toto, men har ikke kørt særlig godt. Jeg er bange for, at han har en rolle som, som statist, men lad os se, hvad Peter han kan udrette på bane 3 der. Jason Doyle fra jagt efter verdensmesterskabet på den inderste bane. Han mangler 7 point for at tage den hele vejen hjem. Kanon start for inderbanen, den første vi har set, som har lavet den derindefra. Kort proces i første sving med Vatsulik, selvom han prøver at lægge sig ind over Doyle, som presser Australien sig forbi. VM-etteren vil det mest til at begynde med. Vatsulik med næstmest på spil blandt kørende i det her heat. Han er også nummer to. Kildemand har taget lidt afstand ned til, eller op til Vatsulik, må jeg hellere sige. Det er en bane, som ligger til Peter. Han kan køre langt ud og hente noget træk. Nu skal han passe på Smolenski. Han nærmer sig der. Det er ikke mange gange, man har sagt det i løbet af sæsonen, men det skal han rent faktisk. Deltidskøreren fra Tyskland trænger sig på med Kildemand. Holder ham væk, og Doyle holder også stilsikkert. Vatsulik væk, inden vi gik i gang. Var kravet 8 point inden heat nummer 4. Var kravet 7 point, og lige om lidt er det ydmyge krav for at løfte trofæet til sidst, reduceret til et absolut minimum. Der går ikke mange hits, så er Jason Doyle verdensmester. Og han ved det godt selv. Det er et kæmpe lettelsens suk, hver gang han kan tage en hitsejr fra nu af. Ja, ikke? Altså, der er jo et enormt pres på ham, som vi taler om indledningsvis. Ikke? Og det her, det får ligesom ro på både på sommerfuglen i maven, men også på hele teamet af hans mekanikere. Alt er jo lige op og ringe lige nu. Det er der ingen at sige til. Ikke, det er utroligt at tænke over, at det kunne faktisk være mandens anden verdensmesterskab, vi kunne have set i aften. Desto større er det, han er meget, meget tæt på sit første. Han mangler kun 4 point for at kunne løfte VM-tronen, eller kronen. Peter Kildemand har et enkelt point at begynde på i den her VM-afdeling i Melbourne. Uffenden, så fik vi det dokumenteret. Jeg kan bare lige nævne, det er en fantastisk historie. Familien flyttede til Perth, da han var 4 år. Han anser Australien for sit hjem. Han boede i en campingvogn dernede og havde rod i skolen, blev smidt ud, har stadig svært ved at læse og skrive. Han siger selv, at han var et som en fattig brolægger, hvis det ikke var for Speedway. Hans far er Rob Wolfenden, som døde af kræft i 2010, en tidligere topkører. Så han har det i blodet. Og vi kan også være meget, meget tæt på at underskrive med blodet, hvem der bliver verdensmester efter det her heat, for der mangler 4 point i toppen, så er Jason Doyle sikker. Lad os sige, at Dudek bliver nummer sidst her. Jamen, så mangler han bare et enkelt. Vinder Dudek ikke heatet her, så er det stensikkert, at Doyle kan blive verdensmester ved at vinde sit. Det er det syvende. Derudover er det 5.000. heat i Speedway Grand Prix-historien, der startede i 1995. Det første blev vundet af Chris Louis. Dengang i 95, maj 1995, Dudek. Manden i fokus kører med gul hjelmfarve, Ty Wolfenden, som vi lige hørt fra, med hvid, Maciej Janowski, som også er en del af duellen om podieplaceringerne, i hvert fald den sidste, der er i spil, nemlig bronzen, kører med blå, og Martin Smolenski kører med rød. Spændende at se, hvad Wolfenden kan få ud af yderbanen. Ja, nu er han på bane 3 der. Hvis der er en af de der kan gå ind og lave lidt ravage, så er det helt sikkert ham. Vi ser, om man kan få den sendt afsted. Det kan være nødt til at gå ud og vinde heatet for at holde presset. Fantastisk billede her, hvor man virkelig kan se, at der er bredde. Altså det er varierende i forhold til, hvad vi ellers har set. Det har noget at gøre med også, ja, selve banens størrelse, ja. Men også, at de holder sig langt fra hinanden, bane 3 og bane 4. Det har simpelthen noget at gøre med, at starten ligger der. Bane 3 og bane 4, det er der, hvor kørende de kører over starten hele tiden, når de kører rundt. Så Wolfenden, han kører så langt ind som muligt for at få et bedre sted at starte. Næste kapitel i kampen om VM i Melbourne. Dudek har alt presset på sig, hvis der skal åbnes op for den kamp. Han forsøger at finde fart yderst. Og det gør han.
faktisk Wolfenden, der tog den bedste start der, men valgte en lidt forkert linje i første anden sving. Banen er blevet vand, så den er nok et fedt, at vi kan se, hvordan det skinner på overfladen der. Det er simpelthen vand, og der er meget ler i banen, så ler og vand, det giver næsten god tale. Der er også en mulighed for styrt, hvis ikke man har teknikken i orden, men du ikke har så mulighed for at sejle ind til 3 point, og dermed ikke lægge sig uden kamp. Interessant, at Janowski er helt nede på fjerdepladsen efter Smolinski. Rufelden må grine i skægget over det, så kan han tage point i forhold til ham. Ja, det er ikke det helt store ræs, der den måde banen er blevet præpareret på, har lige ødelagt lidt, synes jeg, af den spænding, som er ved at blive bygget op. Rufelden er inde det her heat. 3 point foran Janowski. Dudek høster yderligere 3 point til kampen om førstepladsen, og det betyder, at Jason Doyle ikke kan blive verdensmester i heat nummer 7. Som minimum må han vente endnu et heat. Han ryster på hovedet, Dudek. Han var ikke helt tilfreds med kørselen, banen, hvad ved jeg. Det er jo de 3 point, der tæller nu for ham. Det er simpelthen en kort proces for ham. Ikke? Han gjorde det, han skulle, og så er der ikke ret meget at gøre ved det. Til gengæld har han nu matematisk sikret sig sølvet. Det kan han også glæde sig over. Absolut. Det er en fantastisk præstation i det første år i Grand Prix-serien. Janowski kommer yderligere 3 point fra Ty Wolfenden, der nu har 6 point afstand at gøre med. I minimum 3 heats mere. Men med den start, han har fået, så ligner det unægteligt en semifinale. Jeg synes, at Wolfenden, han spinder lidt lige, når han slipper koblingen der. Men så skal jeg lige hilse at sige, at hans cykel den accelererer ned til første og anden sving. Dudek er med for bane 4. Det er nok dem, vi holder bedst øje med. Den starten, den blev faktisk taget af Smolinski. Han slap først og fik det bedste jump, men han ender sidst. Og her ser vi, prøv at se, hvor banen den skinner. Og det var lige det stykke bane, som Wolfenden, han var nødt til at køre igennem for at komme lidt ud på yderbanen og finde noget træk. Men Dudek, han var allerede foran ham på det tidspunkt, og her ser vi, hvor stor forspringen er, når han kører over for de 3 point. Ja, de må godt give den lidt mindre juice næste gang, de præparerer. Ja, det var lige overkanten det der. Vi så også tidligere på sæsonen i Horsens, hvordan banen den blev totalt ødelagt af for meget vand tidligt i løbet. Nogle gange så kan vand jo hjælpe banen, men andre gange så kan den også gøre problemet værre, hvis banen er lidt for hård. På yderbanerne var Tulik og Smartstik, der begge har høstet 2 point i deres første heat. Inderst 2 australier, Sedgman og Masters, henholdsvis med 1 point og en udelukkelse at begynde på. Den bedste start ser var Tulik ud til at få. Ja, det var en kanon start fra Tulik, men så kommer Sedgman. Masser af fart på ydersiden, og indenom kommer Smartstik helt forsøg på at lave en af sine vilde overhalinger. Han har altså præsteret nogle eventyr helt til løbet af den her sæson, hvor han har taget nogle fuldstændig umulige valg, men alligevel lykkes. Og det er godt set, at Sedgman der kører langt ud, og så vinder han bagved, hvad Tulik har ikke lige den tilstrækkelige fart fra ind og langsiden til at komme forbi Slovakken. Den australiske mester Masters er reduceret til novice i det her felt. Og til Tulik. Sedgman på hjul, Schwarzlik forsøger at komme ind overhalet. Det er godt lukket ned. Der Sedgman. Jeg tror, vi havde forventet, at Schwarzlik måske havde kunne gøre lidt mere væsen af sig i det her heat i hvert fald. Men Matulik, han er kørt ud foran. Og Matulik tager de 3 point, lægger lidt pres på Schakker, den øjeblikkelige 8'er, som kører i heat 8. Der bliver jublet hæftigt, at de 2 point, der bliver annonceret til Sedgman. Ja, vi kunne også høre brøl fra publikum, da han kørte forbi Vatulik tidligere i heatet. Det vil udvikle sig til en helt fin debut for Sedgman. 3 point i de 2 første heats. Det er 72 dage siden Sedgman senest har kørt Speedway. Det var fra Ipswich i den næstbedste engelske Speedway-række. Der gik han skulder så i stykker. Det starter bedre her. Det betyder alverden for Vatulik, for som vi har været inde på, man kan ikke regne med at få et wildcard, bare fordi man ender som nummer 9. Men det felt, man skal have fundet wildcards til. Ja, altså nu vil jeg mene, at han står i en god situation, fordi han
han tilføjer yderligere en nation til, til GP-serien, og det, det er jo ret vigtigt også. De har ikke noget Grand Prix i Slovakiet. De har lige ved siden af. Det er selvfølgelig rigtigt. Prag. Og Prag. Ja, og Prag også. Men vi ser lige langsom gengivelse her, hvor Sachman han kører lidt op i banen, og det er det, vi har efterlyst. Det er den linje der op på doseringen af banen, og han kommer flot forbi Vatulik her, men kunne desværre ikke blive der. Så ja, der er kamp om den 8. plads, fordi det er simpelthen den eneste måde, han selv kan gøre kort proces på og gøre sikker på, at han er med. Jason Doyle med blå hjelmfarve. Han har fortsat 4 point at hente for at sikre sig sit verdensmesterskab. De 3 første vil han gå efter. Tag her, ligesom han gjorde i sit første heat. Det samme gjorde Emil Seyfudinov. David Watts blev offer for et lille solouheld og skal forsøge at gennemføre det her heat nummer 2 i sit afskedsløb. Det er lidt at Australiens heat, Holder, Watt, Doyle, det er nogle store navne, der er legnet op ved siden af hinanden for den nation. Det skal nok få publikum op af stolene. Mekanikerne, de kigger spændt med. De er med ham på cyklen derude. Jason Doyle mangler 4 point på jagt efter de næste 3, får han en fin begyndelse. Flot start fra bane 2. Kører langt ud, det er lidt risikabelt derfor. Der kommer Seyfudinov, men han har styr på det der. Man kunne se sit landsmand fra før have succes med den linje. Ja, og det er netop rigtigt, som du siger, at kørende de står op, hvis der kigger og kigger, hvor de andre kører henne. Og hvis kørende de sidder og slapper lidt af, jamen, så sender de deres mekaniker eller deres manager op, mens uden for billedet der er der styrter personer. Det er sportsligt flot af den tidligere verdensmester, han render af banen der. Ja, for ellers så skulle de køre sig op. Ja, lige præcis. Andre kører, de kunne måske godt have lagt og filmet lidt der og få lidt tv-tid. Men han, det er ikke sikkert, han har gjort det, hvis han var den eneste australier. Det kan godt være. Sidste omgang, Jason Doyle får fuld udblæsning med Emil Seyfudinov på hjul. David Watts får et enkelt point, hvis han ellers skal holde sig på cyklen den her gang. Det har Doyle gjort i hele sæsonen. Han kører fortsat med skruer og plader i sin brækkede fod, der har brudt 2 steder. Men nu har han kun ét enkelt point for at blive verdensmester. Ja, det var et flot heat, det der af Doyle. Laver en super start, ikke? Og det er også et svært heat, fordi at Seyfudinov og Holder, som vi ser i billedet her, de er begge to meget habile starter også. Så og så må vi heller ikke glemme det pres, der er på ham. Så det var en flot præstation af Jason Doyle, synes jeg. Og lige præcis i den næste omgang heat, der kan han afgøre det selv i heat nummer 10. Og lige præcis i den heat-runde, der kører han før Dudek. Og det er måske meget fint, at han ikke skal vinde ved, at den anden ikke får maksimum point. Jeg tror, at taget bliver simpelthen løftet af Etihad Stadion der, hvis han går ud og vinder sin næste heat. Og hvad de skulle overveje først at sætte det på efter, han havde sikret sig VM? Ja, en meget følelsesbetonet Doyle der. Banker hjertet. Det er i Australien. Nu er det lige ved næsten. Flot heat. Seyfudinov går lige op og lukker døren for Holder. Er det her, at Holder han falder af? Det er det. Han har for meget træk på ind i svingen. Han er simpelthen for langt af linjen. Og så snor den rundt. Han kører over doseringen på banen, og så er der ikke nok træk til at holde cyklen op, og der kan vi se, at den snor rundt for ham der, så vælger han at stige af. Heldigt, at der ikke skete noget. Men han lod denne mand køre ind til 3 point. Holder fik selv lov at vinde et heat af Greg Hancock i Melbourne 2016. Da Hancock var blevet verdensmester, så han ham lige køre forbi, og det var medvirkende til, at Holder fik en god placering, og inden sidste ende endte med at vinde det her løb. Det skabte også en hel del problemer for Hancock, men fred nu med det. Han blev udelukket for heatet, og så valgte han selv ikke at stille op i resten af heatsene, og så var der nogle, blandt andre Nicky Pedersen, som mente, at han skulle have frataget VM. Så galt gik det ikke for Hancock ved den lejlighed. Det er ikke de store pointsluger, der tager sig heat 8, men vi glæder os til at se, om Peter Killemann kan ligge til. Han skal op på en 8. plads isoleret set i den her VM-afdeling i Melbourne, hvis han skal med i en semifinale. Dem har han et par stykker af, og en enkelt finale for den her sæson. Pamlitski var lidt for hurtigt væk der. Det har vi set ham gøre en del gange i den her sæson. Det har i det hele taget været en mareridt sæson for Piotr Pamlitski.
Ikke alene har han kørt rigtig dårlig speedway, han har også måttet se for det første sin bror kvalificere sig direkte via Grand Prix Challenge, Szemek Pawlicki, til næste års version af VM-serien, selvom han ikke selv får lov at komme med. Ja, Pawlicki med hvid hjelmfarve, der forløber sig her. Og derudover så har han faktisk også, efter 2 års retssag, fået en dom på 2 år for vold. Den fik han tilbage i juli. Han er så heldigvis for sit eget vedkommende professionel atlet i Polen, og der er nogle regelmæssige fiksfakserier, der gør, at han kan slippe for at komme ind og sidde. Jamen, det er flot. Sikker på, hans forældre er stolte af ham. Ja, ja. Men han vinder da også en gang imellem og kører lidt på det polske landshold. Det er værd at tage med. Men alle rytter får lov at genstarte. Det er kun, hvis man... Derfor kan man godt opføre sig ordentligt. Det kan man godt. Ja, ja, men det... Du har aldrig lavet andet, ved jeg. Det er kun, hvis man hammer ind i snoren, at man bliver udelukket, og der kan komme en reserve ind. Men Pawlicki får lov at forsøge endnu en gang. Så er vi efter snart 8 hits fået taget hul på en helt fantastisk sportslørdag på vores platforme. Der er her fra 12.30 Manchester United mod Tottenham. Kæmpe, kæmpe kamp fra toppen af Premier League. Tottenham ude Harry Kane, og dermed måske i farzonen for at ryge ind i et sjældent nederlag. Og derudover er der også Grand Prix fra USA i Formel 1-regi. Den tredje træning. Fra Mexico. Undskyld, fra Mexico, ja. USA, det var sidste uge. Ja, det er godt at have en, som er ansat et internationalt motorsportsforbund til at holde styr på det for mig. Det er fra 16.55 på TV3 Sport 2, at du kan se træning nummer 3. Selve løbet er i morgen kl. 18 på TV3+. Og så glæder jeg mig egentlig også, når det her heat kommer i gang igen, til at se, hvad Antonio Lindbæk vil. Han er en mærkelig karakter med rød hjelmfarve i den her genstart af heat 8. Gadebarnet fra Brasilien, der er svensker, og som nogle gange går pisure ud af heatsene, men jo i virkeligheden har et fantastisk talent for at køre på 2 hjul uden bremser. Kæmpe talent, men ja, man ved aldrig, hvor man har ham. Han, enten så går han ud og laver 0 point, som vi ser, han har gjort indtil videre i aften, men han kan sandelig også gå ud og vinde hele løbet. Ikke? Vi så jo, at han var, at der er tidligere Grand Prix-vinder, han har også været tæt på at vinde i, var det i Målilla, kan du huske det? Det var det, ja. Både han og landsmand Lindgren, der er skadet, slå til at blive nummer 1 og 2, så kom Smartslick drønende indenom i en af de vildeste finaleoverhalinger i den her sæson. Genstarter heat 8. Pawlicki får en chance til, efter han har været inde og kysse snoren. Lindbæk er lidt ude og ride, men han er faktisk lige ved at finde noget fart. Selvom det var ved at ind i et uheld. Martai Schacker tager føringen. Det var også tæt på et uheld i første sving, da Killemann var oppe og køre på Pawlickis baghjul. Der ser vi Pawlicki i problemer. Piotr Pawlicki. Der ligger altså en god, det vi kalder en pølse død. Han har slået benen, kan vi se, og heatet er stoppet. Ja. Han rammer simpelthen alt for meget død, alt for meget belægning i indgangen af svingen, og det sender cyklen, altså det er svært at dreje på cyklen, fordi vi er nødt til at have hjulspind på vores cykler for at kunne håndtere dem rundt i svingene, og det sender simpelthen cyklen lige ud. Det har vist sig at være en svær bane at læse til at begynde med heat, fra heat til heat. Prøv at se, hvordan døden den har bygget sig op. Vi kan se hjulsporene, hvor dyb selve pølsen er ude på yderbanen. Ja, han bliver trukket derud, for han prøver vel at komme derud, hvor vi har set de bedste overhalinger indtil videre. Ja, altså der er simpelthen ikke plads til at køre derind, hvor han gerne ville have været. Vel? Altså, han prøver på at køre forbi den forankørende. Lad os se det her. Han prøver på at køre udvendigt på Lindbæk, og Lindbæk kører i forvejen ud på yderbanen, og så er der meget lidt at gøre med der. Ja, der kunne han nu måske godt have rejst sig op, og ja, han er også udelukket. Kort proces. Farvel til Piotr Pawlicki, og dermed ikke får nogen point ud af sine første 2 heats, og så er der endelig lang vej til en semifinale. Og han skal i en finale. Han skal vinde det her Grand Prix for at have en chance for at få et wildcard. Ja, og manden, der står ved siden af ham her, eller går ved siden af ham, det er netop hans bror, Szemek, som er kvalificeret til Grand Prix-serien næste år. Og ja, det ser lidt skidt ud for junior lige nu. Der skal nok ikke komme alt for mange dårlige jokes til brormanden lige nu. Får vi det lige igen. Han ved godt, at Lindbæk han er inde på inderbanen. Og ja, og lige snart han er af gassen der, kan vi se, jamen så er der ikke noget at gøre, så er han solgt til stanglerkris. Og der sker der lige netop det, som vi snakkede om der, at han filmer lidt. Ikke?
Der er sådan set ikke noget vejen for, at han bare kunne komme op og så til at komme af skænderne. Men han vælger at blive liggende. Og så vi lige de to brødre kigge lige mine noter her, kan konstatere, at de faktisk ikke rigtig har noget at lade hinanden høre, fordi Szymek Pawlicki, han er også tidligere dømt for at have deltaget i slagsmål i Polen, så jamen, det er nogle, de har en fest. Det er nogle flotte unge mennesker. Szymek, han kører uhyggeligt spændende. Ikke? Han er jeg vil kalde ham en direkte farlig kører. Så Grand Prix-serien næste år, der tror jeg nok, at de skal sørge for, at de har en ekstra luftbud hegn, fordi at der sker noget karambolage, det kan jeg love jer for. Matej Sjaka har, sådan som det står lige nu, 3 point ned til Vatsulik på 9. pladsen. Så der er bestemt noget at æres over for ham, nu han fik så fin en start og var på vej mod en heat-sejr. Ja, men det giver jo heldigvis også en ekstra chance til Peter Killemann, fordi han blev involveret i noget karambolage nede i første anden sving, og fik faktisk ikke rigtig chancen for at vise, hvad han kan stille op her. Mm. Ikke, nu har han så ikke nogen inde på indersiden af sig, og har frit lejde nede i første anden sving, så vi må håbe, at han kan få scoret nogle point der. Om 2 minutter er vi i gang igen med det her heat, men vi bruger da lige muligheden for at tage et lille Facebook-spørgsmål, Jan. Der er nogle flere tilsvininger, det må vi lige se gennem fingre med. Der er nogen, der også nævner, nu var vi inde på danske rytter, vi skal holde øje med lige om lidt, at det er Peter Killemann, men sådan en som Frederik Jakobsen, ham så vi jo i Horsens. Ja, og Frederik, han er også en uhyggelig dygtig kører, der er slet ingen tvivl, og man har haft en rigtig flot sæson, kører på 500 kubik. Og ja, der er sikkert mange, vi kunne nævne, ikke også, men vi bliver nødt til at trække linjen i stedet jo. Men, ja. Men han er helt sikkert også en af dem, som er på vej op. Og der valgte man jo at give reserveroller til nogle meget, meget unge kører i Danmark. Det synes jeg også er fint. Det er noget, jeg selv gjorde også, da jeg var landstræner. Fordi at det er vigtigt, at de får lov til at snuse til atmosfæren, ligesom at få en indsigt i, hvor meget pres der er på kørerne til de her runder, og hvad der er involveret i det. Men ja, Frederik, han er helt afgjort en af dem, som jeg også skal holde øje med. Og når Piotr Pawlicki på den her måde bliver udelukket, når heatet er i gang, så kommer der ikke en reserve ind. Så det bliver et opgør mellem 3. Killemann er sikker på at få dobbelt sin pointhøst, hvis vi tager ja-hatten på, og det er vi jo nødt til, sådan som sæsonen har udviklet sig for de danske kører. Men det er nu, han skal til at vise noget. Fordi vinder han for eksempel det her Grand Prix, og det er værd at nævne, at vi faktisk skal 12 år tilbage for at finde en Grand Prix-serie, hvor der ikke på et eller andet tidspunkt var en dansk vinder. Jamen, vinder han det her Grand Prix, så er han i en helt vild betragtning til et wildcard, og så kan det lige pludselig blive svært at være Nicky Pedersen og Niels Christian Iversen. Ja, det kan det jo. Men altså, Peter, han er en virkelig spændende kører, ikke? Han er det, man kalder en moderne kører, men lad os se, at man lige kan få held af sig. Ja, det er i hvert fald en moderne type overhaling, vil jeg sige. Godt så det ud. Men der er noget action, når han er ude at køre, ikke? Og det er det, folk de gerne vil se. Så må man ikke have plads nok til at udfolde sig på den her brede bane i al almindelighed. Nu har han lidt mere. Det er fortsat Sjakker, der tager fra, hvor han slap i det oprindelige heat. Killemann som nummer 2. Der er lidt god spredning på kørende der. Jeg tror ikke, der sker det helt vildt. Men her ser vi netop Peter. Han kører langt op i banen. Der, hvor belægningen den tog magten fra Pawlicki. Det er lige den type underlag, som Peter han... Åh, der ser vi! Der er problemer for Matej Sjakker. Det er muligheden for Peter Killemann. På vej ind på sidste omgang. En lille smule usikkerhed, som kan få stor betydning for Sjakker, der lige nu ligger med 3 utrolige vigtige point i forhold til den kvalifikationsgivende top 8-plads. Han holder sig på cyklingen, og Killemann holder sig på 2 vigtige point. Han lever stadigvæk i forhold til semifinale og finalemulighederne her i Melbourne. Det var lige nøjagtigt det, som jeg var inde på tidligere, da vi snakkede om Pawlicki styrt, fordi der sker dem i det, når cyklen den rammer den dybe belægning, så retter den simpelthen op, fordi den får alt for meget træk på baghjulet, som den ikke kan slå fri med hjulspind. Peter Killemann får 2 dejlige point til regnskabet. Sjakker ligger igen nu 6 points afstand til Vatsulik på 8. pladsen. Lige om lidt kan verdensmesterskabet blive afgjort. Om et par heats er Doyle formentlig verdensmester og blive hængende. Fine historie, vi skal holde øje med i heat nummer 9. Han kører med blå hjemfarve, men på de 2 yderbaner med hvid og gul kører Maciej Janowski og Emil Seifudinov. De er lige nu i betragtning endnu til en bronzemedalje. Janowski har 115 point, Seifudinov har 114 op til Ty Wuffendens 120. De skal håbe på, at englænderen går lidt i stå, så vil en af de to skulle gøre et rigtig stærkt stykke arbejde her. Bartosz Marslik med rød hjemfarve er også værd at nævne, han har 111 point. Han kan jo teknisk set stadigvæk godt nå at vinde bronze, men det skal gå rigtig, rigtig godt.
Ja, efterhånden som heatene skrider frem, jamen, så får vi også et bedre billede af, hvem der ligesom kan bejle om den titel der, som træer i verden. Men den er ikke færdig nu der. Og tredjepladsen har også været et anliggende for sådan relativt nylig i VM-sammenhæng, nemlig i 2014, hvor vi måtte helt ud i en omkørsel om tredjepladsen, dengang med danske Nicky Pedersen og Tai Wurfinden. Head to head om en VM-medalje. Og ja, det kan vi godt ind i igen, så tæt det er omkring VM, tredjepladsen og 8. pladsen. Ja, fordi vi så jo også inden løbet startede, at det var rent faktisk helt ned til 6. pladsen, at de kunne, ja, Frederik Lindgren kunne sågar også, hvis han havde været med på 7. pladsen i stillingen, kunne faktisk nå at blive 3'er. Så der er meget spænding endnu i hvert fald. Isoleret set fra det her løb er Doyle meget rammende. En af dem med flest point indtil videre. Han mangler et enkelt for at blive verdensmester og køre det næste heat. Han har 6 point foran sig for Dinos 5. Og Dudek, Tai Wurfinden, har sammen med Vartulik også 5 indtil videre. Top 8 kvalificerer sig til semifinalerne. Og det vil sige, rammer Peter Kildemann en stime, skal det gerne være nu, så han når op omkring de her små 8 point, der som regel har skudt til for at komme i semifinalerne i den her sæson. Og lad os da bare tage lidt forskud på den store VM-fejringsfest, som vi forventer i heat nummer 10 ved i heat nummer 9, og få lidt dansk succes. Ja, det kan vi godt bruge. Han er i hvert fald på den gode startbane 2. Vi har haft baneservice, så vi skal ikke alt for langt ud i banen, tror jeg. Så det vil ligge udmærket til Peter, hvis han kan komme ind og få lukket for Smart Slick, som holder med en rød hjemmefarve ind på inderbanen. Peter Kildemann har også været lige lovligt hurtigt ud af starthullerne i de Grand Prix'er, han har været med i. Han har faktisk fået 4 advarsler i den her sæson. Det er kun Jason Doyle, der har fået flere. I 2016 høstede han kun 4 point i Melbourne. Nu skal vi gerne have nogle flere. Kildemann med blå hjemmefarve mod bronzeduellanterne. Flot start af Kildemann fra bane 2 der. Slipper kobling på det helt rigtige tidspunkt. Nu skal han passe på Janowski. Han er lige over at stå. Janowski forsøger at bruge det. Så kommer foran de fremragende kører, der er Peter Kildemann. Han kører lige en meter længere ned i 3/4 sving, og det tager så Janowski lidt længere ud i banen og gør kort proces. Som du har været inde på, det lige nu er yderbanen er god. Den er ikke blevet til et hul eller en pølse endnu. Prøv at se, hvor meget Peter han mistede der ved at køre langt ud i banen ned i første anden sving. Den er åbenbart lidt mere fedtet dernede, men er i 3/4 sving. Nu skal han passe på igen. Og Janowski kommer ind om og glider sig op på en første plads, og så bliver der også muligheder ind om til Seifordiner, men Kildemann holder den fart, der skal til. Han har brug for et modangreb nu, hvis han skal op og have heatsejr. Janowski har i hvert fald indledt et angreb på bronzemedaljerne igen. Ja, der er ikke rigtig nogen steder at gemme sig, når man først kommer foran der. Det er simpelthen om at køre alt, hvad rimmer og tøj kan holde. Mod Smartslik, for han alligevel klemmer sig foran. Heatsejr til Janowski. Kildemann tager yderligere 2 point. En rigtig fin dansk begyndelse. Det kræver stadigvæk noget arbejde at komme i semifinalen. Det kræver også stadigvæk noget arbejde for Janowski at få en bronzemedalje. Men han har gjort det flot indtil videre. Fra en sidste plads går han ud og vinder et heat der. Det er flot karakter af Janowski. Skidt af Emil Seifordinov, der overhovedet ikke får point. Og dermed melder Smart Slick sig også sådan perifært ind i kampen om den her bronzemedalje. Det er vigtigt for Janowski, der har smidt 39 point i løbet af de seneste 4 Grand Prix'er og meldt sig ud af VM-kampen. Nu er der kun bronchen tilbage at kæmpe for, og det gør han så. Lad os se, Kildemann her fra bane 2 laver en perfekt start og fører rundt i første anden sving. Men så kommer Janowski derud. Se, han kører lige en meter længere og sender Janowski lidt af linjen. Men gør så en kørefejl i næste sving og kører lidt for langt ud, og det giver chancen til polakken. Og så var det kapitel ellers skrevet, og så skal der passes på de sidste par omgange, at Smart Slick ikke også kommer forbi. For 4 Grand Prix'er siden, der havde Maciej Janowski 10 points forspring til Jason Doyle. Og nu er han ikke i nærheden af den topplacering, som lige nu er på det aller yderste til at blive afgjort. Jason Doyles folk står og håber på det ene point som minimum, som Jason Doyle skal bruge. Men det er ikke folk, der vil lade ham køre ind til den. Det skulle måske lige være manden på yderbanen, Sam Masters med gul hjemmefarve, som kunne
give ham det ene point, hvis det var i spil til sidst. Men det kan slet ikke forestille mig, at Jason Doyle med hvid hjelmfarve ikke skal være i stand til at afgøre det her selv. Sådan var det i den seneste sæson, hvor han blev den første til at vinde 4 Grand Prix'er i løbet af sæsonen uden at blive verdensmester. Fordi han styrtede i Toulon, nu kan han tage den ultimative hævn og med et enkelt point blive verdensmester. Ruffinen har også noget at køre for. Absolut. Det er nok fra Ruffinen, at han skal forvente den største konkurrence. Masters har absolut ikke gjort noget væsen af sig hele aftenen, og Pavlitska ind på inderbanen skal nok koncentrere sig om at holde sig på cyklen og lade være at køre i snoren. Og så ellers få kørt 4 omgange ud på banen. Fingrene er krydset. Jet Wash Johnny, som han kaldes, han krydser fingre der. Doyles mekaniker. David Haynes i midten, selv en tidligere kører også. Han tror mig ned med værktøjet. Jason Doyles sæson kan pikke nu, hvid hjelmfarve. Løfter lidt ud af svinget, eller ud af starten der. Doyle, og så kommer han ellers. Det er fremragende magtdemonstration af Jason Doyle. Hører det i publikum. Melbourne brøler med. Pavlitski kigger sig over højre skulder, skal forsøge at udfordre den kommende verdensmester. Det kan han ikke, det er der ingen, der har kunnet. Den ideelle afslutning på eventyret, eller afslutning, hvor vi ikke se, for vi er langt fra færdige, men det er eventyrligt, at han får lov til at vinde VM-titlen med en heat-sejr. Og prøv at se, hvor langt han trækker fra de andre kører, Daniel. Det her er ikke bare en magtdemonstration, det er kongen, som blev holdt fra tronen i et år. Han var klar til at sætte sig derop med æble og scepter og det hele. Nu kører han ind på sidste omgang. Jeg kan godt sige, at den sidste omgang her, den bliver lang. Man hører hver eneste stempelslag, som cyklen den giver. Tungen lige i munden. Jason Doyle med hænderne fastklemt. Om speederen ruller han ind. Det er dejligt for Doyle. Det er en kulmination på mange, mange år. Stenhårdt arbejde. Den ene vanvittige skade efter. Den anden er aflyst af et verdensmesterskab for Jason Doyle. Manden, der smadrede sin krop i et uheld lige før målstregen i 2016, tager guldet i 2017. Og Melbourne går amok. Her hvor Doyle bliver den første verdensmester, der får lov at løfte trofæet på egen jord. Simpelthen en eventyrlig afslutning der på hans kamp om titlen. Man står og bliver helt rørt, fordi at jeg kan sagtens følge ham i, hvordan han har det lige nu. De følelser, der går gennem hans knop. Han har formentlig vidst det, siden han stemplede ud i semifinalen i Toulon. Der var alt for mange point til, at nogen kunne fange ham. Men det skal alligevel gøres færdigt. Og det gjorde han ikke sidste år. Desto større er forløsningen i år. Shane Parker, landsmanden, bliver den første, der er hos ham. Og så får han ellers den obligatoriske lufttur af alle kørende, som er ude og ønske ham tillykke. Den første australier til at løfte VM-trofæet på hjemmebane er Jason Doyle. Her ved en af sportens absolute modernationer, hvor man har kørt på 2 hjul uden bremser i snart 100 år. Hun er ude at hilse på også. Ude mekanikeren David Haynes. Det er nogle dejlige scener, vi får at se her. Løbsdirektør Phil Morris og Grand Prix-lægen Reinhard Krenzler. Alle er ude og lykønske den nye australske verdensmester. Det er et eventyr, som er bundet op på det ene skadeskapitel efter det andet. Senest så vi ham i Horsens gå ind på krykker for at vælge gate i semifinalen. Alligevel gjorde han det godt der. Ja, vi snakkede om det, inden vi gik på her med udsendelsen. Hvordan Doyles sæson den er gået, og det er en helt eventyrlig afslutning for ham, at han får lov til at køre den hjem på egen jord. Og se lige her, hvordan han gør det. Kort proces. Det er et hårdt heat, han er ude i. Han er ude mod Ruffinen, selv tidligere dobbelt verdensmester. Og her kører han den hjem og kører langt foran dem. De får simpelthen skærm fra øverste skuffe. Og det australske publikum jubler for deres landsmand, som her kører på baghjulet. Han førte Grand Prix'et med 2 point omkring det her tidspunkt sidste år i Toulon, da han brækkede sin albue, rev sin skulder af led og fik skader på begge lunger. Mange atleter havde indstillet karrieren. Jason Doyle, han tog skeen i den anden hånd og kæmpede sig tilbage på tronen af Speedway-vært. Det her er ikke bare et stort resultat for Jason Doyle fra Australien.
og den nationale speedway, et af sportens moderland. Det her, det er også et stort resultat for international speedway. En sport, hvor folk smadrer deres krop uge efter uge og satser alt, hvad de har på at vinde. Og på at holde maskinen økonomisk, psykisk og turneringsmæssigt kørende hen over et år. Det kan lade sig gøre selv fra det allersværeste udgangspunkt. Ja, altså nu er jeg selv aldrig blevet verdensmester, men... Mærkeligt nok. Men altså, jeg kan sagtens snakke med, når vi snakker om at køre med skader og så videre, ikke? Og det er fordi, vi elsker sporten. Den er simpelthen i ens blod, ikke også? Og vi ved jo også, at speedway, det er en præstationslønnet sport, hvor at hvis ikke du laver nogen point, så får du simpelthen ikke nogen point. En legende er klar til at interviewe en anden, Crump. You have no idea how proud I am to say Jason Doyle, 2017 Speedway World Champion. Well done. Mate, that is better than Legos. I've got to ask you some questions, and I don't know what to ask you, but I spoke to you before that race. You didn't look like you were in a good place there for about 5 minutes. You went out and produced the first corner out of the textbook. It was fantastic. Under the pressure you're under, undescribable. Mate, the worst thing was after Torin, it was 3 weeks wait. These are the eyes of not sleeping for 3 weeks. I've been stressing out, trying to calculate. My head's at the moment a calculator. And tonight, my family's been put through so much. Also, a lot of friends. They know how much I wanted this after last year's injury. And I don't know, mate. I can't believe it. It's unbelievable. Well, it takes a little while to sink in. We understand that. But to be able to lift the crown here, I mean, mate, I never bloody got that opportunity. Mate, this crowd here, this is the reason why I just went out with 3 straight wins, because I've got the backing of another 5 points with you guys in the crowd cheering us Aussie boys on. And we didn't have that when we ride in Europe. And tonight, this one's for all you Aussie fans. Mate, from everybody here, we're proud to see you race, represent Australia, and to do what you've done. Injuries, trials, tribulations. There's probably never been a more deserving world champion. Well done. Yeah, mate. My foot is killing at the moment, but we've done 4 months with a broken foot. And personally, it's been tough, not just physically, but mentally as well, trying to ride with an injury. But I also like to thank my wife, Emily, for putting up with so much stick for the last 5. Maybe, I don't know, since we married, I guess. So she's put up with a lot of trouble. I'm sure it'll all be worth it, mate. Well done. Thank you. Thank you very much. Cheers, Aussies. Stor krammer mellem Jason Doyle og Crump. Den trefoldige verdensmester siger tillykke med det første til Jason Doyle. Og vi har kunnet sidde og se tribunerne rundt, hvordan en meget profileret gæstereporter, må vi sige, ved tracken interviewede den nye verdensmester. Ja, ikke, det var et dejligt interview, ikke? Og han snakker selv om det mentale pres, han har været under, ikke? Og nu får vi så at se en helt anden side af ham. Jamen, er han mentalt stærk nok til at gå ud og vinde løbet i aften? Fordi vi har jo set verdensmester, jamen, så snart de har vundet titlen, så går pusten af ballonen. Det er meget få, som formår at gå ud og gøre jobbet færdigt. Han har vundet 5 Grand Prix-afdelinger i alt. Nu har han et verdensmesterskab under bæltet. Han har stadigvæk noget at køre for, fordi han kan faktisk, hvis han når finalen, blive den første, der når 10 finaler i løbet af en sæson. Nicky Pedersen nåede 9 i 2008, og det er den rekord, der er at forholde sig til. Og man har næsten ikke lyst til at gå videre til det næste heat, men der er jo stadigvæk masser af ting på spil i VM-regi. Schacker ved det med rød hjelmfarve. Dudek, skal vi sige, at gassen er gået lidt af ballon for ham nu, hvor han er sikker på at blive nummer 2, men han kan gå efter en Grand Prix-sejr mere. I blå hjelmfarve, Chris Holder vil også rigtig gerne det med hvid hjelmfarve, og Vatsulik på yderbanen med gul hjelmfarve kan kigge på tværs til ham med rød og konstatere, at det er ham, han skal være på jagt efter i forhold til top 8. Ja, og vi må heller ikke, som du også nævner, sådan en som Schacker inde på inderbanen, ikke? Jamen, han har vundet 2 Grand Prix'er og er en absolut formstærk kører lige nu. Så han er absolut heller ikke færdig i aften, det er jeg sikker på. Klar til heat nummer 11. Vi har fået kort verdensmester, nu skal vi have afgjort alle de øvrige ting. Schacker får ikke nogen fantastisk start, men det gør Fasulix heller ikke. Han vælter ind i barrieren. Det kan være top 8.
der forsvinder for Vatulik her. Ja, vi ved jo, at Vatulik og Chagar, de ligger rimelig tæt. Så det er lidt af et gyser heat for dem begge to der. Der er 6 point mellem dem inden det her heat. Det kan jo potentielt blive 9, og Vatulik bliver formentlig udelukket. Ja, nu skal vi lige se, hvad der skete der. Jeg så ikke lige helt, må indrømme, hvad der... Jeg synes bestemt, det ligner en solo-ulykke. Okay. Helt ude i siden. Jeg ved ikke, om det kan være noget af det, du har været inde på, at der simpelthen er nogle små pølser eller jordvolde, som man skal forholde sig til. Der retter cyklen uhensigtsmæssigt op. Ja, og det er simpelthen det, der sker. Hvis man får for meget træk på det forkerte tidspunkt, jamen så stikker cyklen simpelthen af med en og tager magten fra køreren. Og så er det ikke alle, der formår, og så er det ikke altid, der er plads nok til at hente den tilbage igen. Og de her race-safe-folk fra det et australsk firma, som går ud til meget motorsport, det er nogle kanondygtige mennesker. De har simpelthen et helt hospital, et mobil hospital, parkeret udenfor. Men lad os se, hvad der sker. Du er da lidt hurtigt fra bane 2. Men dommeren lader det køre, og det er Holder, der følger Vatulik helt ud. Og så er der ikke noget at gøre, end at stige af cyklen. Og det er lidt akavet måde at ramme hegnen på der. Og hvordan vil du fordele skylden her? Fordi Holder, jeg kan jo ikke se Vatulik. Jamen, nej, altså jeg vil mene, at det er det mest fair for dommeren at gøre. Det vil være at tage alle 4 med igen. Okay. Hvis der skulle absolut med fandens vold og magt skyde skyld på nogen, jamen, så kan det kun være... Hver holder, men vi hører i vores øresnegle, at det bliver alle 4, og det synes jeg også, det er den mest fair beslutning af dommeren. Så må vi bare håbe, at Vatulik han er klar til at rejse og køre videre. Men okay, han har lige set en mand blive kronet verdensmester, som har punkteret, slået, brækket, knækket alt, hvad der kan knækkes i hele kroppen, og så alligevel bliver nummer 1 i verden, så må det ikke også, han kan komme op og køre om kvalifikation til næste års Speedway Grand Prix. Ja, hvis det havde været en fodboldspiller, der havde brækket en negl eller sådan noget. Ja, det ved jeg. Det må du ikke meget respekt for. Alle 4 kører får lov at få en genstart. Vatulik skal nok starte med en dansk mand. Vi er meget, meget tæt på i øvrigt at få lanceret vores nye kanal. TV3 Sport 2 bliver til TV3 Max, det bedste sport og underholdning. Og det starter allerede i begyndelsen af næste uge, hvor du blandt andet på TV3 Max kan se en fantastisk Champions League-kamp mellem Manchester United og Benfica. Det er tirsdag, hvor vi har både Værve, Mølby og Jamie Carragher på stadion. Der er selvfølgelig også masser af optakt og studie på TV3 Plus, og Champions League fortsætter, som vi er vant til det. Det vi ser her, det er simpelthen Matej Chagar, der tager sagen i egen hånd og begynder at stille om på tændingssystemet på sin cykel. Vi så også, eller hørte fra Jason Doyle omkring træning i går, han også roder lidt med sin egen cykel en gang imellem, men han var ikke så tilfreds med det, fordi det skulle han nok lade andre gøre, indrømmet han efter træningen, men Chagar tør godt. Ja, og det han laver her, nu så vi ikke, om han stillede den op i tænding eller ned i tænding, men han justerede i hvert fald tændingen en ganske lille smule, og det kan gøres meget nemt ved at flytte på den tændingsrotor, som løber rundt ind i motoren der. Vi har fået rigtig mange fine kommentarer ind på vores Facebook-side, TV3 Sports. Også mange gode debatindlæg, vil jeg sige, hvor man har været inde og have en holdning til tingene. Det må man jo gerne have. Altså, vi har jo også været kritiske over for noget af det, vi har set i forhold til udtalelserne. Og Kenneth Kruse Hansen, han skriver, at det virker forkert, at man vælger kører med henblik på indtjening og omtale, i stedet for at få de bedste kører ind i serien. Det er jo for pokker et VM, de kører om. Kan du prøve at sætte os ind i lidt af tankegangen omkring det her? Altså, det skal være sportsligt fair, men man har også nogle Grand Prix'er, man skal tage hensyn til i løbet af en sæson. Ja, altså jeg er helt enig med Kenneth der. Han er jo selv en meget, meget dygtig kører også. Skal vi sige, han ved lidt om det? Ja, det gør han. Han har noget hat i. Ja. Og jeg er helt enig. Det er der absolut ingen tvivl om, og det har vi snakket om, både uden for sendingen her i aften, her i formiddag. Og jeg kan simpelthen ikke svare på det. Så jeg går ud fra, at det er logistikken, at de har valgt at tage nogle lokale kører ind, og selvfølgelig gælder det også om at få fyldt alle de der sæder inde på stadion. Men man kan også sige sådan i det store billede, før var VM i bedste fald en weekendbegivenhed på Wembley. Ja. Altså, skal man udbrede sporten og holde den fast, så er man nødt til at strække harmonikaen ud, og det gør man så i en sæson fra april til oktober.
Altså, jeg synes, det er en fantastisk udvikling på VM-serien, ikke? Altså, der kommer flere og flere Grand Prix'er, og de kommer til nogle fantastiske steder rundt i verden, ikke? Det er hovedsteder, det er store stadions osv. osv. Men det gælder altså om at få fyldt de der stadions. Der skal være nogen til at betale for gildet også. Og der har man simpelthen valgt, tror jeg, og sagt, okay, hvis vi har en eller to lokale kører mere med, jamen, så kommer der forhåbentlig også nogle flere mennesker, og det tror jeg også, det er det, der er sket. Og nu skal vi jo se i forhold til wildcard-fordelingen, hvordan det kommer til at foregå, for det hænger også sammen med, hvor man skal køre osv. Så der er nogle sportslige og kommercielle hensyn, rigtig meget det sidste, der er taget. Der er også taget et hensyn til Matsulik, som fik en fair behandling, må vi sige, som du også sagde, i forhold til at kunne deltage i det her heat og hente ind på de 6 point, vi kan se her lige nu efter Marta Schacker. Det er interessant med Frederik Lindgren. Sådan som jeg lige ser det, så er han sikker på top 8, men kun lige akkurat. Han kan faktisk være rent matematisk 5 point fra at ryge ud af top 8. Der er så ikke heldigvis for ham ikke flere løb, men han blev skadet for et par uger siden og var faktisk med i kampen om medaljer. Ja, Frederik Lindgren, han har haft en flot sæson i 2018. Han har været skadet undervejs, og han er også skadet og derfor ikke med i aften. Men han har så til gengæld så mange point, at jeg tror, at han måske med lidt held kan holde sig i så hurtigt. Og det kan jeg. Tror ikke, man matematisk det kan lade sig gøre. Okay. Andet, men det kan blive tæt. Heatet er i hvert fald genstartet. Og Matsulik er ikke ude at ramme barrieren den her gang. Han er til gengæld i færd med et rigtigt angreb på top 8. Schacker er reduceret til en sidste plads lige nu. God trafik der i første anden sving. Holder har lidt panik med at holde cyklen. Schacker melder sig ind. Vi kan se, at der er i hvert fald masser af træk på banen, og det er nok det, der har givet kørende en lille smule hovedbil. Men Dudek, han har i hvert fald lagt afstand nu, og han ser ud til at køre en flot linje. Prøv at se en dejlig blød bue, han kører ude i den løse belægning. Den tykke stråle, der står fra hans baghjul, den bevidner lidt om alt det løse materiale, der ligger på banen. Det er sådan en dag, hvor det er godt at huske den lille film, de har for at hjælpe dem, så man kan trække det an, og først er den smadret fuldstændig til med dødt. Dudek har lige set Doyle stikke afsted med verdensmesterskabet, men det er ikke sikkert, at han kommer til at stikke afsted med Grand Prix-sejren her i Melbourne. Der melder Dudek sig ind. Samtidig åbner Vatsulik kampen om top 8 ved at tage 2 point her. Endnu et 0 til Holder. Han har i hvert fald meldt sig ud af den australske fest. Det bliver ikke en ønskesejr for ham igen i år i hvert fald. Nej, der er ikke nogen, der er klar til at forære ham heatsejr i år, ser det ud til. Men du, der kan fejre sin sølvmedalje på behørig vis. Ja, sølvmedaljen er hjemme. Det var den også matematisk inden heatet. Det er federe at fejre det med 3 point i bagagen. Og han bliver dermed den første debutant i Grand Prix-seriens historie til at få så høj en placering. Det er ganske enkelt imponerende af Patrick Dudek, der var meget, meget længe om at registrere sin første Grand Prix-sejr. Den kom først i Tolund for 3 uger siden. Ja, det er virkelig flot af en unge polak. Ikke? Han har ikke altid haft det. Det er lige nemt med diverse ting, såsom karantæne og så videre, men ja, han fik en suspension i 2014 for doping. Det må man ikke glemme. Kan man kalde det doping, okay? Det var den officielle forklaring, ja. Men nej, jeg synes, det er flot, ikke? Og han er også en yderst sympatisk fyr. Lad os se, hvordan han gør det her. Kort proces i heat nummer 11 fra bane 2. Der tager han starten og går lige ind og lukker for Matej Schacker, som er inde på inderbanen. Og så er han ellers kørt, som vi siger, på det her tidspunkt, der er Holder 2, men får lidt hejs på ned i 3/4 sving og laver en kørefejl der, da han skal korrigere. Det giver så chancen til Vatsulik at komme op og få de 2 point, og Schacker får et enkelt. Og de to, de kæmper indad om top 8. Dermed er den afstand reduceret yderligere med 2 point. Og se, hvor langt ude Vatsulik han er der, da Dudek han vælger at dreje lidt senere end normalt. Det gælder også om at
stoppe de andre. Hvis han kører ham lidt længere ud i banen, så er der ikke bare længere i distance, men det bliver også lidt sværere at komme ud i den løse belægning. Dudek er stadigvæk ung i Speedway sammenhæng, og det er Doyle vel også, som er på vej mod de 30, så det kan godt være et tandem, vi skal se dominere i toppen længere tid frem. Jeg er helt sikker på, at sådan som Dudek, ham kommer vi til at høre mere om i fremtiden, det er der ingen tvivl om. Og hvis ikke manden med gul hjelmfarve, David Watts, han finder noget fart, så er det her et af de sidste heats i karrieren. Han har kun fået et point i de første to. Sætsmænd med hvid hjelmfarve har lidt bedre forudsætninger for at komme videre. Lindbæk og Smolinski, uha, de skal til at oppe sig, hvis de skal med helt frem i det her løb i Melbourne. Ser ud til mod Smolinski, har en ren cykel der, det kan være, han skifter cykel. Nu har han også lige skiftet fabriksmotor, så det er med at få brugt de forskellige. Du starter i hvert fald inden for inderbanen. Smolinski, han kommer langt ud og efterlader plads til den andre Sætsmænd. Det. Godt vendt der af den unge australier. Fint hængt i tyske Smolinski, der holder sin føring. David Watts er lige nu nummer sidst. Jeg tror ikke, der var nogen, der havde forudset, at Smolinski han ville have ført det her hit. I hvert fald lagt lidt af en dæmper på det australske publikum. Sætsmænd ligger til et enkelt point. Det er vort til et rundt 0. Lindbæk har lidt problemer. Vi har ikke set så mange overhalinger på de sidste to omgange overhovedet. Nej, kørerne er meget spredt ud, og det er nogle gange lidt faren, hvis man har meget træk på en stor bane. Smolinski tager en heatsejr, det bliver til 2 point til Antonio Lindbæk. Et enkelt til Sætsmænd, der stadigvæk er med i betragtning til at gå videre, men han skal køre rigtig godt i de sidste to heats, hvis det skal blive en realitet. David Watt kan godt begynde at tælle ned til en karriereafslutning med pomp og pragt, men med knap så mange point. Og lad os lige se slowen, inden vi går på et kort break. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvad, når vi ser starten, hvor der er, som du har været inde på, heat efter heat, masser af trafik, hvad er det så, der gør, at der ikke rigtig bliver nogen overhalinger? Jamen det, der sker, når der er sådan stor en bane, og så god en bane som den her, der har så meget træk på, som den her, den har, det er, jamen alle de kører næsten lige stærke, ikke også? Og så er der kun én linje at køre, og det er med baghjul lige op i dørten, som vi har set kørende gøre også. Nå, de udsætter slowen lidt. Den må vi gemme til jer, hvis det bliver relevant. Ellers så tager vi en kort pause og er tilbage med de to sidste heat-omgange. Der nu er kronet verdensmester i 2017-serien. Og derfor så er vi lynhurtigt videre til heat 13. Vi har lidt små ting, som vi gerne vil nå undervejs. Det må vi få puttet ind. Vi glæder os jo til at høre lidt anekdoter fra dig. De såkaldte og legendariske Jan-ekdoter, som man ikke må gå glip af. Men vi glæder os også til at se, hvem der kan få gjort alvor af den her top 8-kamp, som i særdeleshed spidser til. Og kampen om en plads på podiet, kampen om bronzemedaljen, hvor Maciej Janowski er med i det her heat på en fjerde plads. 3 point efter Ty Wolfenden Janowski her med gul hjelmfarve med Vatsulik ved sin side. Og så er vi tilbage i kampen om top 8. Derudover Piotr Pawlicki og David Watts, som bestemt ikke har været pointsluger i løbet af det her løb. Jeg tror ikke, der var nogen, der havde forventet, at David Watts havde gået ud og sætte lige til verden her, men lad os se, hvad der sker i trænden. Janowski og Vatsulik er meget på spil. Og Piotr Pawlicki løber med snoren. Det, der skete der, det var simpelthen David Watt. Han hoppede lidt. Og Pawlicki, fordi han måske ikke har så meget erfaring som nogle af de andre kører, ikke? Så David Watt, han er jo lidt af en gammel rotte i det her spil, ikke også? Han hopper lige lidt, og det ser Pawlicki, så han er kørt. Det er simpelthen endnu en begynderfejl for ham der. Så blev cyklen forvandlet til en marionet. Hvordan får han lige den der ud? Ja. Lad os se her inde på inderbanen. Det er Doyle, der flytter sig først, og den har Pawlicki set. Bum, så er han kørt. Det er ud af vagten, kammerat. Farvel og tak for i dag. Det er... Han vil simpelthen tage med bukserne nede der, fordi at... Doyle, han hopper lige lidt. Lad os se det her fra inderbanen af. Doyle med den røde, han holder inderst.
han hopper lige lidt. Vi kan se hans, hans finger på koblingen. Den, op, så kører den der, ikke? Og den har bare viske set. Ikke? Det er simpelthen at tage slik for børnene der. Det er ren konfetti, som han får med på den her snor. Han burde ikke grine, men... Det er jo ærgerligt for Piotr Pawlicki, men han er selvfølgelig udelukket af det her heat. Og mens de så lige får gjort reserve klar, så lad os lige høre Peter Kielemann, som vi har interviewet, eller vi har fået interviewet af Jason Crump inden i dag, om det her med, hvad Speedway-kører egentlig laver, når sæsonen slutter, hvilket den gør, for stort set dem alle sammen efter i dag. A lot of Speedway fans wonder what riders do in the winter break. What are your plans for this winter? Der er mange, der spørger mig, ikke vil rejse, når sæsonen er over, men så synes jeg ligesom, jeg har rejst nok, så når sæsonen er over, så vil jeg rigtig gerne bare være lidt sammen med familien og slappe af. Ja, så skal der prioriteres familietid. Man må også sige, de rejser nok. De slutter lige af med at tage over på den anden side af jorden efter et Speedway-korstog rundt i Europa. Hvad lavede du egentlig, dengang du kørte? For det er jo, kan vi jo godt sige, det er jo at være nogle år siden. Har det ændret sig, hvad der sker off-season i forhold til i dag? Nej, det har det faktisk ikke. Altså, dengang jeg kørte, ikke, jamen, så tog man til Australien og kørte hele vinteren igennem, ikke, og tjente lidt penge der. Og fik testet noget grej også, og det er der også mulighed for i år. Jeg ved, sådan en som Rasmus Jensen, ikke, rejser rundt og kører i andre lande i løbet af vinteren også, ikke? Men det er måske ikke så meget brugt nu, som det var for 10 år tilbage. Og jeg kan sagtens følge Peter, som kort og godt siger, jamen han vil faktisk gerne undvære at rejse rundt, fordi det bruger man jo hele sæsonen på alligevel. Så det sidste, han ønsker at se i sin fritid, det er endnu flere lufthavne. Men jeg er da helt sikker på, hvis man er sådan et dejligt sted som Melbourne her, man så lige tager en uge på turen og så får lidt strandferie. Et par gode Facebook-billeder. Ja. Vi får en ny mand i aktion i stedet for Pawlicki, som bliver udelukket, nemlig Rohan Tungate, 27-årig australier, der kommer ind til sin debut. I det der jo, der er et rekordløb for så vidt angår reserver. Man har aldrig haft så mange reserver i spil til et løb. Man har aldrig måtte bruge jakke nummer 20. Hvilket er det, Rohan Tungate kommer ind og kører med. Han blev faktisk kun nummer 8 i det australske mesterskab. Og det er kun på grund af skader og afbud fra andre mulige reserver, han får lov for chancen. Nej, han slipper den også lidt for hurtigt, så der kommer en advarsel der. Det bliver de længste heat i hele sæsonen, det her. Rohan, han er en meget, meget lille gut, vejer ikke andet end tobak for en skilling, og kører for, jeg mener, det er Bellevue i England, han kører for en... sympatisk gut her, med at se på bane 2 med blå hjelmfarve, og han slipper koblingen lidt for hurtigt. Bup, så har vi kørt. Det er ikke den optimale måde at skrive sig ind i historiebøgerne på med en fejlstart. Når man nu er den første fjerdereserve, og den første med nummer 20, der får lov til det her i Grand Prix-serien. Ja, men nu har han set sin kammerat Brady Kurtz vinde det første heat, så vil han selvfølgelig gerne gøre ham kunsten efter. Men det var lidt for hurtigt, det der, vi kan se. Den røde lampe, den blinker. Og det betyder, at han får en advarsel. Får han en mere i løbet af et af de heats, han måtte være med i, som han var udelukket af det heats. Jeg synes, det er en god regel, de har indført der, fordi det har givet mig mere ro på starterne, og der er ikke så mange forsinkelser i løbet af aftenen, som der var hidtil. Vi nærmer os middagstid, dansk tid, og det betyder, at de første store sportsbegivenheder begynder at rulle hen over skærmen efter det her VM-afgørelse er faldet. Og med 3 kvarter, så går optakten i gang til Manchester United mod Tottenham på TV3+, over på TV3 Sport 2 kl. 16.55. Og fra 19.30 på 3+, er der henholdsvis tredje træning og kvalifikation til Mexikos Grand Prix. Hamilton kan blive verdensmester i løbet af den her weekend. Kevin Magnussen har lidt problemer at høre mere om det i vores studie, eller gå ind på tv3sport.dk. Det er David Watt, der har fået en advarsel. Det er da forkert. På skiltet, der blev vist, da nummerpigerne var inde, var det faktisk reserven. Okay, jamen det er også mere rigtigt. Men... Det vi får at vide ned fra Australien er, at de begge to har en advarsel. Så kan vi tage udgangspunkt i det. Jeg konstaterer, at det her heat nummer 13 bliver et af de længere, men at vi i det næste skal se, om Sharker kan svare tilbage på Vaksulik med hvid, Janowski med gul, det er dem, der har mest på spil, og nu får de lov at køre race.
Watt var igen lidt hurtigt på koblingen, men den her gang, der stod dommeren ikke nogen fejl ved det. Jarnowski finder en god linje og udfordrer Piotr Pawlicki, der har fået den, eller undskyld, Tongate, der har fået den bedste start i fraværet af Pawlicki. Ja, Tongate kom fint forbi David Watt. Det var både ham og Jarnowski, som kørte forbi Australien, der ellers havde taget starten. Og lille Ryan Tongate, han har godt nok kørt nu. Han er ikke større end Tobak, som får en skilling, som du siger, men han er hurtig som en... Han er ikke ret gennem luften. Nej, han er ikke ret høj, og han vejer faktisk ingenting. Han er altid at sige fyr, men skal han lov for, at han kan køre speedway? Jarnowski har mest ud af det her heat indtil videre, og Matsuli ikke ser ud til at tabe noget momentum. Det er for Chakker, der skal ud i det næste heat til at snikke sig om munden i forhold til top 8-placering. Det er i hvert fald en strejf i regningen for Matsuli. Og en stor dag for Tongate, der startede sin Grand Prix-karriere med at lave en fejl, men i anden omgang ved anden chance, så tager han en heat-sejr. Er det en fantastisk oplevelse for sådan en gut at vinde et heat på så stor en scene foran sit eget publikum? Og det hører vi jo tit australierne sige, at de efterlyser de store løb i Australien. Så det er dejligt at se, at der både er Grand Prix der har også tidligere været kørt U21 hold VM i Australien. Brady Kurtz, to heatsejre, kammerat Tongate gør det samme. Kan det godt være, at det bliver en australsk fest alligevel, selv fra reserverne. Efter mit regnskab, så har Kurtz kun kørt et heat og har én heatsejr. Og lad os se, hvordan Tongate gør ham kunsten efter her. Han er fra bane 2, det er Watt, som tager starten ind fra inderbanen. Og så bliver han helt lidt med kantsten, hvor at Tongate og Vatsulik... Se, Watt han starter altså lidt hurtigere der. Og så kører de op i dirten. Og der kommer Jarnowski med den gule, og Tongate med blå hjelmfarve og kører forbi australieren. Vi tror faktisk her, at Jarnowski han måske får lov til at overhale Tongate også, men han kører lidt for langt ud i banen. Vi har haft baneservice, og banen er stadigvæk lidt fugtig derude, så Jarnowski han spinder lidt op midt i banen, tror jeg. Eller kører lidt for langt ud måske, hvor at Tongate han får hjulene i linje meget hurtigere end polakken, og kan køre de 3 point hjem. Han har altså en heat-sejr over Sven Brady. Ja. Fra første heat her. Det var jo bare det, jeg sagde. Jeg synes bare, du sagde noget to. Nej, han kørte et heat, vundet et, fuldstændig ligesom sin kammerat, Tongate. Men det hører jeg til i afdelingen for absolutte bagateller, når vi kigger længere op og konstaterer, at de 2 point her virkelig åbner op for bronzekampen. Jarnowski nu på 120 point, Ty Wolfen den 121, Seyfudinov nede på 114. Så han kan i realiteten udspille sin rolle, hvis ikke han får i hvert fald 2 point i det her heat nummer 14, hvor Martin Schacker med hvid hjelmfarve skal forsøge at gå noget ved de point, Martin fik for et øjeblik siden. Flot start fra træerne der fra Schacker, som kører op i banen, og så lad os se, om Seyfudinov han kan lave noget ravage inden for inden. Han valgte i hvert fald at lave den der cutback, vi snakker om så mange gange, og køre helt ind på kantstenen. Sikkert fart fra Schacker, Seyfudinov. Jeg vil rigtig gerne ind og melde sig ind. Så en Masters sidst, Martin Smolinski nummer 3. Masters, han er godt på vej til en Audi der i hvert fald. 4-0. Prøv lige at se, Chakra, han cykler, springer efterhånden, som han rammer diverse underlag, små bunker af løs dirt. Vi kan se, hvordan de sorte streger i dirten, de ligesom viser, hvor tidligere baghjul har været forbi. Men der skal ekstremt meget uheld til, hvis man kan holde linjerne, køre ind til de 3 point, man har sat sig i stolen til, som Schacker gjorde her. Man skal i hvert fald holde tungen lige i munden og holde fast i rorbinden, så skal det nok kunne lykkes.
Og der har været lidt få overhalinger på anden tredje omgang i forhold til, hvordan det så ud for et år siden her på banen. Ja, det har været lidt kedeligt Grand Prix indtil videre, hvad det angår i hvert fald. Det er lidt synd i hvert fald, fordi både Saffordino og Wurfenden med flere, specielt dem, der har noget på spil, har sagt, at de synes, det var en vild fed bane. Dudek faktisk det samme. Han sammenligner den med banen i Bydgoszcz, som han også rigtig godt kan lide at køre på. Ja, de har bare ikke rigtig fået mulighed for at vise, hvorfor. Nej, det er lidt en skam. Det er Smolenski, han løfter for mig der, men Xhaka, han laver en kanonstart, og Saifudinov, han er helt tabt bag en vogn, men vinder så og går helt ind på inderbanen og kommer op og får de to point der. Det er flot set af russeren. Se, her kommer han helt ind på kridtstregen. Får jo lige over, og så kører han forbi først Sam Masters, og så derefter Martin Smolenski. Kører lige ud og laver lidt karambolage for tyskeren der. Gør kort proces. Og lige se, hvor langt han er egentlig. Godt nok tæt på, han har begge hjul over inderkanten der. Og hvis det sker, så er det selvfølgelig en udelukkelse. Men det er ikke noget, de har vurderet i første omgang i hvert fald? Nej, og det er også svært for dommeren at se nogle gange. Jeg tror, det er... Et lille hjerte, der er sat ind i handsken. Vurderet på hans handske. Jeg tvivler på, at han har gjort det selv, men ikke det er et familiemedlem, der får lidt anerkendelse for støtten i en lang sæson. Ja, det kan være, han har nogle skjulte talenter. Nu har vi set Saifudinov, Janowski, hvad de kan levere i forhold til kampen om bronzen. Tai Wufenden har fået 6 point indtil videre, og kan, hvis han vinder det her heat, de facto, går nok med 1 point, men de facto sætte Saifudinov bag i kampen om bronzen, så har han kun en rival tilbage. Kildemann med rød hjelmfarve. God start gave for ham, og mulighed for at kæmpe om semifinalen. I hvert fald godt med. Prøv lige at se, hvordan Wolfenden han vinder. Wolfenden, det er jo genialt lavet. Hele vejen udefra ind, men Kildemann forsøger ham rangen stridig. Forsøgte at komme indenom til sidst. Han er helt oppe at stå. Og derfor kommer Wolfenden fri af både han og Chris Holder. Holder får sig lige snedt forbi. Kildemann der kører meget defensivt, går ind og lukker for danskeren. Han ved godt, at Kildemann han har fart på. En flot første sving der er Wolfenden. Ser sig lige tilbage. Der er ikke nogen trusler der. Det er en af dagens allerbedste kørsler for Wolfenden. Snor lige og med stort mål. Desværre kan Kildemann ikke rigtig få sig kæmpet forbi Chris Holder. Justin Chessman med hvid hjelmfarve ligger sidst og kan kigge Langt op mod Tai Wufenden og Chris Holder. Kildemann er sandwichet imellem til et enkelt point. Det vil sige, at han formentlig skal have 3 point i sit sidste heat for at komme i semifinalen. Wufenden kaster truslen fra Saifudinov af sig mere eller mindre endegyldigt. Kommer i semifinalen og har nu kun Janowski at bekymre sig om i forhold til en podieplacering. Det var heldigt, at Wufenden fik lov til at køre den der hjem, for vi kan se her, at han er rent faktisk punkteret. Ja. Jeg ved, hvornår det indtraf. Han takker lige en højere enhed der, fordi der er nok nogen, der har holdt hånden over ham. Jeg spørger, om vi kan se, hvornår det indtræffer, fordi det er jo ikke just optimalt at køre på et flat dæk. Nej, det kan du se, fordi cyklen den begynder simpelthen at flagre med bagenden. Men det må være sket ret sent i heatet, for ellers så havde han ikke haft chance for at køre hjem. Holder får 2 point yderligere til regnskabet, men kan ærge sig over, at han ikke er kommet i gang noget tidligere. Der er mange australske flag på den forkerte side af top 8 for det her løbs vedkommende, men der er et, der er på den rigtige side, nemlig Jason Doyle. Ja. Lad os se, Wufenden fra bane 4. Han taber starten der, kigger lige ind til venstre, og ser han, at der er en åbning der, og så vender han sin cykel og får hjulene i linje så hurtigt som muligt. Og kører forbi alle tre mand. Og skal lige køre lidt defensivt for Kildemann der, fordi at der er truslen fra danskeren ind på inderbanen. Her, sluk af for gassen. Vend cyklen hurtigt. Kom helt ind på inderbanen. Og så ellers ret lidt op, så han kommer ud og får lavet noget panik for de bagvedkørende. Og så er det ellers bare afsted. Det er vanvittigt godt timet. Og vi kan se her, hvor han kører over stregen, der har han faktisk ikke punkteret. Så det, altså, det kommer senere, ja. Og som du siger, man har også kunne se det på kørselen, hvis han... Ja, fordi bagenden begynder simpelthen at flagre. Dudek og Doyle
Der var egentlig lagt op til, at de skulle køre, hvis det var gået helt galt for Doyle om verdensmesterskabet her. Sådan gik det aldrig. Nu ligger de på hver sin yderbane med 9 og 8 point. Begge to mere eller mindre klar til semifinalen, hvor de så kan genoptage deres duel. Vi får en forsmag på det her. Smartslik og Lindbæk bygger sig på inderbanerne. Smartslik ligger nummer 11 med 4 point, så han skal også bruge noget for at komme i semifinalen. Lindbæk sniger sig op mod snoren der. Smartslik skal det er godt set af Doyle. Og lige hør publikum brøle, det går op, og han kører forbi Dudek. Det er mig, som er verdensmester. VM-rullet er hjemme, så nu kan han lige så godt blære sig. Jeg skal lige vise dig, hvor skabet står, siger han sikkert. Du skal ikke komme her og spille langt hårdt. Han er ikke gammel nok, Doyle, til at kalde du det unge mand, men han er alligevel lidt ældre. Smartslik. Han har i hvert fald fået skudt den af der, ligger ude i den tykke belægning og kører nogle flotte bløde linjer, så jeg tror ikke, at der er nogen, der får ham indhentet. Lindbrink trisser rundt, fuldstændig uhindret nede på en sidste plads. Smartslik er på vej mod og genopleve det her Melbourne Grand Prix for sit vedkommende. Og Doyle bruger muligheden for lige at markere, at han stadig er mere end et nøk foran Dudek. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til, Daniel, at Smartslik han er begyndt at køre mere med sin fod i fodhvileren. Jeg synes, det er ret interessant lige at bemærke det. Ja. Han er normalt en af dem, som hænger over hele cyklen, og lige når du helt er venter på at ske. Super Expressen, ja. De kalder ham. Han gør alt, hvad han kan for at få fart på. Det får han her 3 point. Det er jo skidt nyt for Peter Kildemand i forhold til kampen om top 8. Det stiller yderligere krav til danskeren inden den sidste omgang af heat, hvor vi kan se, der er masser, der byder sig til i kampen om semifinalepladserne her i Melbourne. Her ser vi top 4-stillingen med de 4 point op til Ty Wuffenden. Ja, du nævner VM-trofæet. Jeg kan huske, at det blev præsenteret for første gang af Ole Olsen. Ikke? Det er et uhyggeligt, flot trofæ, som er en vandrepokal til verdensmesteren. Lidt længere nede på verdensranglisten, sådan som den ser ud lige nu. Chakar 8, Vatsulik 9 med de her betragtelige antal point imellem, så må vi sige nu. Chakar 105 point, Vatsulik 97. De er begge to med lige nu i semifinalefeltet top 8. Det er Peter Kildemand ikke, sådan som det ser ud lige nu. Han kører heat nummer 18, altså det næste heat, men mod nogle modstandere, som vi kan forvente, at han godt kan tryne. Måske ikke lige Dudek, som vi må sige har gjort det meget godt, men Sam Masters og David Watt har ikke vist ret meget. Nej, og jeg tror, at det er ved at være kørt for Vatsulik med hensyn til at komme i top 8. Kildemand har 6 point på en 9. plads lige nu. Og et godt bud er, at man skal have 9 for at komme i semifinalen. Måske kan 8 gøre det. Ja, jeg tror, at også som Ruffen var inde på i sit interview, der, at han håbede, at 9 point det var tilstrækkeligt til at komme i semifinalen. Men nogle gange kan det godt snyde, ikke? Altså, hvis det er et rigtigt tæt Grand Prix, jamen så skal man altså op. Vi har jo set tidligere, at man skulle have haft 10 point for at komme med i semifinalen. Men normalt, ja, så er 8-9 point det nok. Sidste år var, jeg kan ikke lige huske, hvem der var en af kørerne, der kom hele vejen til finalen, og hvis nok blev nummer 2 med bare 11 point i løbet af hele løbet i Melbourne sidste år. Så det kan også gøre, at man kan lykkes, at man kan snyde sig med en gang imellem. Ja, der er det jo det er lidt svært at forklare for folk, som ikke normalt ser Speedway, hvordan det kan være, at en kører med det laveste pointtal faktisk kan vinde hele løbet. Mm. Men det er jo sådan reglerne, de er sat sammen for konkurrencen. Martin Schacker med Grand Prix-sejr i to af de 3 seneste og finalesejre, eller finale-deltagelse i dem alle sammen, er med Janowski med rigtig meget på spil. Doyle skal ud på endnu en blærerunde. Senest havde han mulighed for at sætte Dudek på plads. Det gjorde han. En fin lille overhaling. Det kan være, at han er mere kammerat lige nu og giver lidt plads til en presset Justin Sedgman, som ja, der er vi ude i teorien, hvis han skal kunne nå en semifinal. Jeg tror sådan set, at Doyle han er rimelig fokuseret på, hvad han skal opnå. Han skal simpelthen ud og se, om han kan vinde det her Grand Prix. Fordi godt nok bliver han verdensmester, men det ville da være fedt at stå for et australsk publikum og kunne modtage både VM-trofæet, men også trofæet for at vinde det australske Grand Prix. Hvad vil Jason Doyle nu? Han kigger over på sin landsmand. Sedgman kigger på lamperne og starter med et vildt ridt. Kommer til at skride lidt ud.
flot start der fra Chakar, men det er Doyle, som havde den helt rigtig linje ned i første anden sving, lige uden for den der våde belægning, som er efter vandingen i baneservice her. Og jeg tror ikke rigtigt, at der er nogen, der kommer nær ham i de sidste par omgange. Han har nærmest kørt som sådan en strateg de seneste mange løb. General Jason Doyle, han finder altid de rigtige baner. Han finder altid den ekstra fart, de andre søger efter hit efter hit. Ja, og når man taler med nogle af de andre verdensmester, f.eks. hvis jeg kan huske, at Gunnarsen, han siger, jamen, da han blev verdensmester, så var det ligesom, at så var han skudsikker. Ikke, så kan man lige pludselig køre endnu stærkere, men egentlig, så man løfter simpelthen en til bundniveau. Det kan vi se, det er ved at ske for Jason Doyle her. Chakar stryger med op mod to point, som mere eller mindre vil gøre det klart, at han tager ottendepladsen. Doyle tager endnu en heatsejr. Han er fuldstændig urørlig. Verdensmesteren viser sig frem, og Chakar begynder at sætte de første søm i pladen, der holder Vatsulik væk fra den ottendeplads. Til gengæld har Janowski lidt at rynke for bryden over. Skal han sidde og håbe på at trække Wolfen den i heat nummer 20, ikke? Gør det alt for godt. Jeg synes, det er dejligt at se, at Doyle han går efter at vinde løbet, ikke? Altså, han formår simpelthen, han har det der overskud, eller den mentale styrke, at han kan simpelthen sige, okay, jeg bliver verdensmester, jamen, nu er det slut. Jeg har stadigvæk en opgave at fokusere på her, og det er at vinde løbet. Fordi man ser for mange gange, synes jeg, at når en kører først har vundet Grand Prix, jamen, så er det sådan ligesom pyha, ikke? Og så går pusten helt af ballonen. Og så sker der ikke rigtig mere den aften. Det er meget få kører, som formår at holde den der fokus. Og så kan ud og se, om de kan vinde løbet også. Så lad os se, hvordan han gør det her for bane 3. Det var ikke nogen helt nem start, han skulle tage. Nej, 3'eren, det har ikke været den bedste aften igennem. Janowski løfter inden for inderbanen der, men Chakar, han er med for bane 2. Og læg så mærke til Doyle. Her ser vi en meget bedre vinkel, hvor Doyle han har fokuseret på, hvor han skal hen. Han skal simpelthen helt ud på kanten af doseringen af banen der. Og så får han en god udgangshastighed og en god udgangsvinkel. Og har lige lidt ekstra fart i cyklen, når vi kommer ned fra enden langsiden til at lægge den ind over Mathieu Chakar med den blå hjelmfarve. Se, hjulene er stadigvæk i linje, selvom han har lagt den ind over Chakar. Han har i hvert fald en opsætning på cyklen, der passer perfekt til banen her. Sponsorerne får lidt airtime. Mathieu Chakar nu med 107 point og Vatsulik. Der kun har 9 tilbage og kører for i aften, kan ikke nå ham på 8. pladsen. Og vi kunne se, at Frederik Lindgren også på 107 point. Så lige nøjagtigt er nummer 8. Han skulle ikke have blevet skadet en runde tidligere. Så havde han været i risikozonen for at glide ud. Ja, og jeg tror ikke, at Vatsulik han har mulighed for at kapitalisere på de muligheder, han har der. Og så tror jeg ikke, han kommer forbi. Ja, det kan han ikke. Han kunne få 9 point. Der er 10 forskel, så... Ja, okay, så er den ikke længere, jo. Så kan der ske noget. Så skal Lindgren gå ud og sige noget, som er helt fuldstændig skudt ved siden af, så han bliver forvist. Men det ville være... Det ville høre til sjældenhederne. Peter Killemann klar med gul hjelmfarve i et efter omstændighederne overkommeligt heat. Han skal formentlig ud og kroge sig fast i heat-sejr her, og også kroge sig fast i semifinalefeltet. Svær start for Killemann. Han forsøger at gøre lidt det samme, som Wuffenden gjorde med held for et øjeblik siden. Godt set. Killemann går op og lukker døren fra Master, så skal han passe på. Inde på inderbanen kommer David Watt. Killemann holder ham venstre for sig. Det er helt vild trafik. Et lille skub fra Watt til Killemann, der vælter. Det tror jeg er en udelukkelse af David Watt. Det tror jeg, du har ret i. Det er en løftet albu. Helt afgjort kontakt der mellem David Watt og så Peter Killemanns forhjul. Hvis man ser det med lidt kyniske briller, så tror jeg måske nok, at Killemann han kunne have reddet den der, men lad os se i slow, om jeg har ret eller tager fejl. Det er Killemann med gul, det er David Watt med den hvide. Der flyver med albuen, og han er sådan set ude af balance der, rammer lige dødeflektoren på David Watts cykel. Men er det ikke i momentet lige inden? For han er ude af balance der. Jeg synes, det er i momentet inden, at David Watt løfter albuen. Jeg synes, det er lige inden det sving der, men det er selvfølgelig det, der skal vurderes på, for det er jo der, kontakten er først, eller i den afgørende gang. Der er kontakten i hvert fald helt sikker, og så får han lige et puff mere til forhjul der. Men i sådan en situation... Jeg synes, Peter, han lægger den ned der. Ja, desværre, Peter Killemann får ikke lov at race videre, og det betyder, at hans
Grand Prix-sæson 2016 slutter med en udelukkelse. Den ultimative nedtursafslutning for et dansk speedway år, der har været lige til gravstenen. Ja, altså jo mindre sagt om det, jo bedre. Så skal vi ikke bare lige hurtigt få den fyret af? Jo. Skade på skade. Nicky Pedersen, Niels Christian Iversen. Skade i Horsens, slutter aldrig rigtig nogen stor dansk succes, selvom Kenneth Bjerre viser frem. Hold ved hjem, ja, det kan du næsten få lov til. Var det Letland, der slog os? Hurra, det var en fest. Ja, det var også valgt kritik. Ja. Jeg har stort set ikke rigtig noget at tilføje til det, du har sagt der. Altså det har simpelthen været en total nedtur for. Kildemann har så gjort det godt. Han var uheldig i Stockholm, for han var faktisk på vej i semifinale. Men det semifinale heat blev taget om to gange, hvor han faktisk havde fået en forrygende start i det første. Så blev det taget om, så fik han lidt dårligere start, og dermed et dårligt gatevalg til finalen, og kunne ikke rigtig gøre noget fra den gate, han valgte, og endte så med at blive nummer 4, og fik alt muligt ros for det, ja. Og kørte godt. Men ja. Altså Grand Prix-sæsonen, den har været under al kritik, og World Cup har også, ikke? Men altså, hvis vi skal se på nogle gode resultater, jamen, så er vi nødt til at henvise til 250 kubik, ja, hvor vi skal, har fået en verdensmester både på langbane og individuelt. Vi kan altid tage en halv så stor motor, og så ser vi ikke, vi kan. Jo, vi er nødt til at kigge på nogle fordele. Og din veninde Vicky. Monsterpige, oh ja, for pokker. Som jo vandt konkurrencen om at være den mest populære pige, som sponsoren Monster Energidrikken har til at holde de her skilte foran kørende, der viser, hvem der er hvem, inden de kører ud. Ja, når vi er nødt til at kigge på alle de der små punkter, hvor vi kan finde noget positivt. Men hvor er vi også langt ude i periferien, ja, for at finde det, er vi også nødt til at se. Det er vi enige om. Gå ind på TV3 Sports Facebook-side, som bare hedder TV3 Sport. Gå ind og giv dit besøg med, hvordan synes du, den danske Grand Prix-sæson har været. Kan du finde flere lys i mørket, end vi kan, eller ser du et større håb i det, end vi gør herinde på vores side, hvor vi har lagt Facebook Live op. Der er en fantastisk debat der. To know you're assured of a top 8 spot for next year. Yeah, no, that's why I came here to Melbourne. That was my team's plan, and of course mine, and I reached it, so I would say half of the job is done. Of course, it's still semi in a final. It would be nice to win another one. Well, you're certainly looking pretty fast out there tonight. Are you obviously going for the semi in the final win. You got a cheeky smile on your face. Yeah, you know, Jason, when you feel okay, you got the mindset to the victory. So it's in the grabs for the hand. So I'll give it a good go. Ja, Sager gjorde det godt. Han gjorde det rigtig godt til at slutte med. Og dermed kom i top 8. Peter Gillemann udelukket. David Watts kører rundt med en advarsel her inden reprisen på heat 18. Der var faktisk lige ved at tro, sådan som jeg så det første gang, at Watts skulle endegyldigt ende sin speedway-karriere, som kører med udelukkelse. Ja. Så galt gik det ikke. Der er det at sige til Martin Schacker, at han næsten har gjort, hvad han gjorde i 2016, hvor han også fik travlt med at kvalde sig til den her sæson. Han blev nummer 4 mod Stockholm og Todun og lavede 11 point her i Melbourne, og det redde ham 9. plads og en wildcard. Så vi Schacker i 18 kører som uden dansk deltagelse. Det betyder samtidig, at Sam Masters han undgår sin olympiade, som vi har snakket lidt om. Der bliver ikke 5 ringer sat op ved siden af under hinanden for ham. Han får et point. En flot start fra Dudek, som gør godt proces i et heat, som han også på papiret afgjort skulle vinde. Og husk, at han er på spor, at han ikke kommer så langt ud, at han skal til at betale for at komme ind på ETIHAD stadion igen. Ikke det helt store spænding i heat nummer 18. Nej, vi har overhaling. Det var næsten det længste henne, vi har været i et heat overhovedet, duel mellem Dave Watt og Kildemann, der udspiller sig. Ja, der har ikke, altså racen har ikke været så godt, som vi er vant til fra de andre to år, der har været kørt her, men Dudek sejler ind til en heatsejr den tredje i aften. Og dermed holder han bestemt trit med de bedste kører. Det er et meget, meget stærkt felt med Doyle og Wolfenden og Dudek, verdens top 3. Der tegner sig også det at danne toppen i det her Grand Prix. Ja, det må vi sige. Ikke? Og det er også det, der bliver spændende med hensyn til wildcard til næste år, fordi at det er jo både sportsligt og også kommercielt. Ikke? Altså, promotoren har jo nogle Grand Prix'er rundt om i verden, som de skal have solgt nogle publikumspladser til. Mens vi ser David Watt køre rundt og
sige tak for denne her gang til hjemmepublikummet. Han går sit otium i møde. Det var hans sidste løb. 39 år gammel. Det var første gang siden 2010, at han var med i Grand Prix-sammenhæng. Dengang var det i Tadenzano i Italien. Der registrerede han 6 point. Det var ikke meget bedre i dag, men det er jo en gestus. Og så kan man diskutere, om der var andre, der som er mere sportslige årsager, skulle have haft chancen. Men Australien er en stor speedway-nation. Den dominerer også sportsscenen i årrækker, og derfor så har de også noget at sige i sådan en situation her. Ja, ikke? Og når alt kommer til alt, ikke, jamen, så er ETIHAD stadion jo et kæmpestort stadion. Jeg mener, der er plads til over 40.000 tilskuere, og det gælder om at få solgt nogle af de mange sæder. Jeg synes, når vi ser rundt på stadion, der er mange tomme sæder også, især op på det øverste niveau. Vi har jo set 40.000, over 40.000 i Cardiff, ikke? Der er over 40.000 i Warszawa. Ja. Men der skal ligesom lidt på menukortet for at samle nogle flere mennesker i Australien, og det har man så prøvet ved at lade køre som David Watt og Justin Sedgman kom ind. Jeg synes, det er Brady Kurtz, vi har her fra bane 2, så jeg kan vide, hvem der har trukket sig. Det her er Pavlitski. Ja. Han havde heller ikke ret meget mere at køre for. Han ender sin aften med 2 point. Lige nu på en 16. plads. Han havde ikke mulighed for at nå semifinalen. Han må også have slået sig mere i det styrt, måske de havde regnet med. Det kan være, at eftertjek har sagt, at det er nok ikke så smart at dukke ud og køre mere speedway lige nu. Men Kurtz får dermed mulighed for at få sin anden heatsejr, hvis han skulle være så god. Han kan ikke nå semifinalen. Det kan Holder heller ikke. Men det kan med hvid hjelmfarve Martin Smolinski eller med gul Bartosz Smarzlik. Ja, der er lidt pres på Smarzlik der for at nå semifinalen. Holder ikke. Det er en skam at se ham helt nede på 3 point. Martin Smolinski har ikke nået en semifinal i Grand Prix i 2017. Det er også første gang, han kører i Melbourne. Bartosz Smarzlik gjorde det rigtig godt i den seneste sæson. Blev nummer 3 i 2016. Så langt kan han ikke række her, men Brady Kurtz. De der reservekører fra Australien. Jeg tror, de har det andet indre ur end resten af verden. Det var lidt for ivrig der til at få sin anden hitsejr. Ikke? Og ja, han rører lige nøjagtigt ved snoren. Han er gået for hurtigt til vintertid. Ja. Det er først i nat. Han har lidt for travlt. Ja. Han er også næsten en time foran alle de andre i sin kørsel. Nej. Det er så fedt at se, hvor de kigger hen på hver sin lampe. Sker der noget? Nå, hvad laver du? det var desværre lidt komisk for den gode Brady Kurtz. Jeg tror også kun, han kan gå og grine lidt af det. Men ja, det gør han også, skal vi se. Men det bliver jo så den anden reserve, der kommer på banen i stedet for. Nu har han de får noget tid på tv i aften, de unge australiske reserver. Kurtz, 21 år, Tongate, ikke ung som sådan, men debutanten er 27 år. Er bare så langt nede, han i hvert fald er urutineret i sådan på international regi. Ja, og det er der skoen trykker, ikke? Altså, fordi at som t-shirten siger, ikke, er first to finish first you must finish. Så det er lidt af en begynderfejl. Danske speedway fans vil have set Kurtz i løbet af sæsonen, i hvert fald dem der holder med Region Varde. Han kørte en enkelt match for dem. Det blev faktisk nummer 5 kørt i U21 VM-serien i 2017. Det er der kommet mange gode speedway-kører ud af at være i toppen af den serie. Men det var hans sidste år, hvor han kunne være med, så det her var ligesom også et muligt bevis på, at han faktisk har en berettelse blandt de bedste seniorkører, men det har han ikke formået at dokumentere. Nej, altså det er jo et kæmpe spring fra U21 og så op, ikke? Altså vi ser jo, Maciej Janowski kommer fra U21 igennem U21. Chris Holder gør også. Jeg har set ham køre U21 VM-finaler, og Emil Sarafudinov, jamen de er alle sammen kommet den der vej, ikke også? Der er ingen grund til at begynde at stå og nævne dem alle sammen, fordi så glemmer jeg bare nogen, men de er alle sammen kommet igennem U21. Og det er jo der, man ligesom lærer sit håndværk, ikke også? Og kommer til at blive skære med konkurrence på højeste plan. Ny australier, ind ved siden af manden, du nævnte før, Chris Holder. Den tidligere verdensmester og selskab er Rohan Tongate, Martin Smolinski og Bartosz Smarzlik kan trække luft ind igen. Der
plads til 42.000 tilskuere til Speedway her på stadion. Så mange er der ikke, men de har stadig skabt en forrygende stemning. Den tredje udgave af Melbourne's Grand Prix, Australiens Grand Prix. Kan nogen starte for hinanden her fra Chris Holder? Nu skal jeg passe på, der kommer Tongate. En super ladet af Rohan Tongate. Han netop fandt en lille gate at gå igennem på. Smartstik kigger sig over højre skulder. Nogle australier tager føringen. Læg mærke til Smartstik. Smartstik forsøger at finde noget fart, hvor ingen andre har set det i løbet af aftenen, og det var der heller ikke. Men ja, Smartstik, som du har været inde på, ny stil. Ja, nu kan jeg se, at han kører med foden af foddeleren også, så han tester åbenbart lidt på nogle forskellige ting. Det er sådan en test. Der kunne man også se, jeg ved ikke, om du lader mærke til, hvor urolig cyklen blev, da han tog foden af fodvileren. Hvis han holder den her position, så bliver det en test, han har brug for, fordi han er på vej i semifinalen. Den Holder ikke også, hvis Søren sker der lige der. Holder er sat totalt af, og Rohan Tongate, reservernes reserve, i det felt har kørt to heats og registrerer to heatsejre. Molinski udspiller sin rolle i forhold til semifinalen, hvor feltet efterhånden er ved at være sat. Vi får et overblik over det her. Smartslik får 2 point, og så hopper han op på 5. pladsen. Og dermed er det ikke længere muligt. Med mindre Tongate kommer i aktion igen i det sidste heat. Der skal ske lidt, hvis det bliver tilfældet, men det kan jo godt lade sig gøre. Alt skal lade sig gøre, ja. Og særrunde, de må køre samme antal heat, som programsatte kører. Men prøv lige at se, hvordan den tidligere verdensmester Chris Holder inden for inderbanen, ikke? Altså, han har en kanonstart inden for inderen der, har faktisk de 3 point inden for rækkevidde. Og så går alt bare galt for ham, ikke? Og han bliver overhalet ikke blot af sin landsmand, Rohan Tongate, som kommer her med fuld fart med blå hjelmfarve for hjulene i linje, masser af fart. Men også de to andre, og det er simpelthen lidt af en for lidt erklæring. Især for en kører som med hans CV i ryggen. Det må simpelthen bare ikke ske sådan noget der. Og det viser lidt om, hvor stor en nedtur han er inde i lige nu, hvad det angår. Fedt for Rohan Tongate. En til skrabbogen. Så skal han håbe på at komme i aktion i det sidste også, for så kan han faktisk køre sig i semifinalen. Men det er det mest interessante ved det sidste heat er faktisk, at vi kan få afgjort kampen om bronzemedaljen. Ty Woffenden med rød hjelmfarve kan ganske vist kun komme 6 point foran Janowski, og dem kan der jo stadigvæk køre som i semifinaler og finaler. Men Woffenden har, hvis han vinder her, flere heatsejre end Janowski ville kunne få sådan realistisk set, men han stepper totalt op og vinder begge de to semifinaler og finaler, så det er meget, meget tæt på at være en afgørelse, hvis Woffenden napper det her heat. Ja, du har sagt det hele. Altså, den er sådan set afviklet, den der. Der skal ske noget helt utroligt. Maciej Janowski har så, vi kigger efter her, skal gøre sig hjemmearbejde ordentligt. Det har du lært mig. En sidste plads. Sådan en har Ruffen den ikke. Så hvis de skulle komme på lige mange heatsejre. Ja, men så sker der så det, at ved podiepladser og ved kvalpladser, der er der omkørsel. Okay, der går man ikke helt ud i nullerne. Det var egentlig færdigt. Ja. Det vil vi også gerne have med. Den med rød hjemfarve og fuld udblæsning. Og start inden for inderbanen. Naturlig ligger med der, så kommer Lindbæk er lige ved at puffe til Seifudinov. Rosen forsøger at komme ud i yderbanen og finde noget fart, men Lindbæk holder ham stangen. Woffenden holder sin første plads. Lindbæk ser lidt desperat ud der. Det så lidt desperat ud, synes jeg. Men naturlig, han har i hvert fald fundet noget fart, da han kører hurtigere end Woffenden. Han racer i hvert fald Slovakken. Prøv lige at se for enden af langsiden der, hvor meget han indhenter på Woffenden. Han har sin 9. plads, men Capricejren vil bestemt ikke gøre noget i forhold til wildcard-kampen for Martin Vartulik. Jeg tror, han har lavet det for sent. Jeg tror ikke, han kan nå det. Woffenden tager det stille og roligt, og tager endnu en heatsejr. Union Jack kan godt begynde at blive fundet frem rundt omkring i britiske stuer, og det
af slagsen, der er med her på stadion. For nu er det kun en omkørsel, et fuldstændig en sindssyg pointvending i løbet af semifinalerne og finalerne, at Ty Wolfenden kan blive væltet ned af podieplaceringen. 3 point til ham, og dermed er vi tilbage med semifinale gateway om et øjeblik. Var den god nok? Nå, vi tager så gatevalget i stedet for. Den er på nu. Så må vi vente med Kildemann. Håber, vi har tid til det. Jeg godt tænke mig at runde ham et af, men også for du så ville det anderledes. Interessant, at sidste vælgeren Janowski er efterladt med den gule. Det har ikke været helt dumt. Jeg skal bare gøre ligesom Muffin den gjorde. Jeg tror, det var Doyle, der tog den røde. Jeg så det ikke lige desværre. Sækker blå. Smartslik hvid. Og så Janowski gul. Ja, det ser vi her. Første valg i semifinale 2 er Patrick Dudek. Sølvvinder i årets verdensmesterskab. Debutant med rekord i den sammenhæng, og han tager den røde, som også statistisk er den, der producerer flest sejre. Ikke nødvendigvis den bedste start, men den flest sejre. Og den næstbedste er faktisk den gule. Men i dag har det været inderbanerne, der har været mest bevendt, og derfor tager Wolfen den. Jeg har altid haft den politik, at man skal være meget sikker i sin sag for at tage anden den inderbanen, når vi kommer hertil. Det var der så nogen, der var. Men vi har faktisk set på specielt de der midlertidigt anlagte baner, 275 meter banerne, blandt andet i Horsens, at der nogle gange bare har været et helt kanonspor. Ja, det er rigtigt. Nogle gange så er en enkelt bane simpelthen overvældende bedre. Så i Fordina tog den hvide bane, så fik vi det puslespil på plads. Helt kort, inden vi lige tager en kort pause her. Kildemann, hans sæson, som den ender, og med de optur og nedtur, eller hvad, er den nok til, han er i betragtning til et wildcard, eller skal vi tage ham ud af billedet igen, og så efterlade scenen til Nicky Pedersen og Niels Christian Iversen, hvad det angår? Ja, det er et svært spørgsmål. Ikke? Vi har hørt og set Nicky have meldt ud i pressen, at han mener, at han får et wildcard. Ikke? Det synes jeg måske nok er en lidt modig måde at gøre det på. Men der er ingen tvivl om, at han står langt frem i køen som 3-dobbelt verdensmester. Han er ren box-office, det ved vi, enten han vinder eller ikke vinder. Så sker der altid noget, når Nicky ender med. Han har ikke været slåskamp i den her sæson. Det er måske, kan måske tale imod. Nej, men det er jo sådan noget, det er jo sådan noget underholdning. Det er jo det, man også det vurderer det. På. Jo. Selvfølgelig er det. Ikke? Og der vil jeg mene, at Kildemann, han leverer underholdning ud på banen. Og det er absolut også derfor, han er med i overvejelserne. Hvad så med sådan en mand som Niels Christian Iversen? Fordi på den ene side kan man jo sige, at han er en stille og rolig vestjyde. På den anden side, så har vi også set ham, at når de er gået ham imod i den her sæson, det har det gjort nogle gange, der har man virkelig set hans temperament, og han har også enkelte lejligheder formidlet det ud på tracken. Ja, altså Niels Christian, han er også en fantastisk kører, det er slet ingen tvivl om. Man vinder ikke 5 danske mesterskaber i rap uden at vide, hvad faktisk det går rundt, vel? Så det bliver svært at se, og det bliver ikke retfærdigt, må man sige, for den, som ikke får et wildcard, men de kan jo desværre ikke få et alle sammen. Retfærdigt, det er også et forkert ord at bruge i den sammenhæng. Men altså, det bliver simpelthen det er en hård afgørelse for den, som ikke får det, må jeg sige. Første semifinale mellem Doyle, Schacker, Smartslik og Janowski. Janowski på jagt efter Wolfenden. Han skal Janowski vinde sin 2. Hvis vi får ud af semifinalen og finalen, og så skal han håbe på, at Wolfenden bliver nummer sidst i sin semifinale. Og så vil der være mulighed for en omkørsel. Ja, der kan ske meget endnu. Det er spændende at følge også Chaka, om han kan fortsætte sin formkurve. Doyle med rød hjelmfarve, Chaka med blå, Smartslik med hvid og Janowski med gul. Den første af de to sidste semifinaler anno 2017 i Grand Prix-serien. Og måske det sidste heat for nogle af dem her, eller definitivt det sidste heat for to af de her kører. Jeg tror, Doyle har den bedste start der, fordi så sent i løbet, så er dirten normalt væk langt ud i banen. Ikke? Så, og hvis de har haft baneservice her, som vi jo nok må antage, at de har, jamen så er der jævn bane at køre på over hele linjen, så han har det rette spor ind på inderbanen. Kommer Doyle i finalen, vil han være den første til at nå 10 finaler i løbet af en sæson. Og også have mulighed for, hvis han vinder de to sidste heats her og slår pointrekord i løbet af en Grand Prix med 20 point. Det er der ikke nogen, der har gjort i 2 år. Imponerende.
Så må vi se, om vi kan finde nogle flere rekorder, han kan slå, men ja, det skulle i så fald være at vinde flere end 5 verdensmesterskaber, som jeg mener er det største antal, nogen har vundet. 6. Er det 6? Ja, det er sådan, der er. Tony. Major også vundet 6. Ja, det er rigtigt. Der skal vi tilbage til det. Du kan huske med også. Deutsch Jagers Marsnik Janowski. Verdensmesteren på jagt efter endnu en Grand Prix-sejr. Flot start for inderbanen der. Kort proces. Han bliver derinde. Han er godt klar over, at han skal passe lidt på nu. Jager vil gerne ind og lege med. Det er et stort sats. Og så forsøger Marsnik også at komme på ydersiden, og det er lige ved at koste ham. Han kommer faktisk foran sin landsmand. Og der giver han sig Doyle. Han lader Marsnik få linjen ind i første anden sving. Janowski ligger langt bagud. Vi kan snart hænge bronzemedaljen om halsen på Ruffinen, inden han har kørt sin semifinale. Skal Doyle passe på, fordi Sager, han har fart i grej derinde på inderbanen. Doyle hænger på vej ind på sidste omgang. Smartslik med lidt af en halsbrækkeraktion, men det lykkes ham jo. Ja, ikke? Og Doyle, han har sikkert tænkt, jamen okay, det er de to første, der giver adgang til finalen, og jeg skal sådan set bare i finalen. Sager satsede også til at begynde med det her heat, men det kommer ikke til at være nok. Janowski forsøger at komme foran sloveneren, så han får en enkelt point ud af det her. Men de første to semifinalister er Smartslik og Doyle. Verdensmesteren er med, og verdens nummer 3 fra den seneste sæson er det også efter det første rigtig vilde race, der sådan fik lov at blive kørt til ende i løbet af det her Grand Prix i Melbourne. Ja, og der kan vi se, at banen er lidt mere glat nu, lidt mere jævn for alle kørende, og så kommer der lige pludselig godt race. Og nu skal bronzevinderen i verdensmesterskabet 2017 ind og køre. Det er imponerende. Ham, der blev nummer 2 sidste år. Den dobbelte verdensmester, Ty Wolfenden. Det er den fjerde individuelle VM-medalje, han kan tage med sig hjem på de seneste 5 år. Fordi Janowski ikke vandt det her heat. Jeg har kørt i mange år med hans far, Rob Wolfenden, og jeg er sikker på, at der er en, som holder øje med Sønneke, og det er uden tvivl en stolt far, hvis han havde kunnet opleve det her. Vi fik masser af race i det her heat. Doyle fik den bedste start, men han skulle kæmpe for det til sidst. Kanonen starter inden for inderbanen, og han holder sig inde på inderkanten, fordi han er godt klar over, at det er der, det går hurtigst lige i det første ansving i hvert fald. Senere i heatet kommer Smartslik her, og Doyle kører ham lidt ud i banen, men Smartslik, han har regnet den der ud og har vendt bag ved australieren. Og får en god langside her, og kommer lige op og skal bejle om teten, mens at Doyle, han vælger at slå gassen af og sige, okay kammerat, tag du bare den her. Smartslik. Begge i finalen. Det er 6. gang ud af de seneste 7 Grand Prix, at Smartslik er med i finalen, så han har gjort sit til at byde konkurrenterne op til dans i forhold til podieplaceringerne. Det betyder også, at han faktisk kan tage 4. pladsen fra Janowski, der ikke kommer med videre. Han er nu 2 point fra ham, så han skal vinde finalen, vinde Grand Prix her, så bliver han nummer 4 i stedet for nummer 5. Semifinal nummer 2, Dudek, Ufenden, Vatsulik, Seyfudinov. Spændende at se, hvad Seyfudinov kan gøre for at lægge på i forhold til sin comeback-sæson her. Første sæson siden 2014. En ren og skær fravalg. Ruffen den med blå hjemmefarve. Verdens nummer 3, der netop sikrer sig bronzemedaljerne. Nu skal han sikre sig en finaleplads. Og det er godt set, at Seyfudinov der har vendt bagved. Kan han få nok fart for enden langsiden til at komme op på endepladsen. Dudek lavede en flot start inden for enderbanen, og nu er Ruffen den nye bronzevinder op på endepladsen. Dinov med hvid hjelmfarve kæmper lidt for det. Jeg tror ikke rigtigt, der er noget at gøre der. Det ser ikke ud til at have den fart, have det overskud af fart, som er nødvendigt for ikke bare at komme op til Wolfenden og få kontakt, men så skal han jo også forbi ham, og det er en helt anden historie. Vatsulik med god hjelmfarve, hvis projekt med at komme til 8 mislykkedes, kommer heller ikke til at registrere point i den her semifinale, sådan som det ser ud nu, så skal han op forbi Roseren, Seyfudinov. Men hvad vi kan konstatere er, at hvis Dudek og Wolfenden holder sig på cyklerne i få meter endnu, så har vi verdens nummer 1, 2 og 3 anno 2017 med i finalen i Melbourne. Meget mere rammende afslutning på Grand Prix kan man ikke få. Vi er tilbage med finale om et kort øjeblik.
Ja, men altså sådan har det jo vist sig at være de andre år, ikke? Nu har jeg efterhånden fulgt det her i mange år efterhånden, og har set et par, ikke, at være heldig at være involveret i nogle andre, ikke også? Så det er simpelthen det er en fantastisk konkurrence, og den bliver kun bedre og bedre, synes jeg. Og man kommer rundt til nogle fantastiske faciliteter rundt om i verden, nogle store stadions, som her på ETIHAD stadion i Melbourne. Og vi har selvfølgelig også Gaza Arena i Horsens. Vi har Cardiff i Storbritannien. Der er Friends Arena i Sverige, ikke? Også. Der er nogle store stadions foruden de der permanente baner også. Og der har været store stadions, store præstationer, store kører og kæmpestore øjeblikke. Mange af de gyldne punktummer er blevet sat i aften for Woofenden, da han sikrer sig bronzemedaljerne for Jason Doyle, da han fik sit første verdensmesterskab for Patrick Dudek, da han blev en historisk rekordgod debutant. Arthur Smartslick har sin Grand Prix-sejr med og har allerede kørt spændende. Han er den ultimative joker at have med i en finale, hvor der er budt op til dans mellem nummer 1, 2 og 3. Og Smartslick i øvrigt kan tage fjerdepladsen, hvis han vinder her i Melbourne. Doyle, verdensmesteren, klodens bedste speedway-kører, har udgangspunktet på hvid gate. Han er nærmest den eneste hele aften, der har leveret fra det udgangspunkt. Ja, han har stadig startet 2 gange for meter 3. Og det er uden tvivl derfor, han har valgt det igen. Ruffen, den har gul, der har vi set ham lave en aftens. Ja, man fristes næsten til at sige, det opstarter, for han fik faktisk ikke starten, men så lavede han en lille finte og tog den på tværs af banen. Ja, det er det, vi kalder en cutback i første ansving, ikke? Jamen, altså, man er altid nødt til at have en plan B. Altså, plan A, det er selvfølgelig at tage starten og vinde hele, men man er nødt til at have en plan B. Dudek, Smartslick, Doyle, Woofenden klar til det sidste heat i 2017. Smartslick lidt ivrig der. Doyle finder masser af fart til at begynde med. Dudek forsøger at holde sin førerposition. Fremragende angreb fra Doyle, men Dudek er helt ind at smage, og ender med måske at skulle smage hans skær. Han kommer ikke forbi. Det er saksus med stærkt af Dudek. Dudek bliver inde på det lidt mere glatte underlag. Der må Doyle lige op og stå på bremsen for ikke at køre op i polakken. Smartslick er ved at blive overhalet af Woofenden nede bagved. Forrest er det Dudek, der er fat i den lange ende. Vinderen fra Tordund har Doyle lige hælende. Det har været omvendt i de seneste mange. Så kommer Doyle. Hør publikum. Medbøgen går imod. Der var mulighed for overhale for Jason Doyle. Dudek finder lidt fart, og så kommer Doyle på indersiden. Det er den vigtigste, største, smukkeste overhaling inden om Australien, der har set hele sæsonen på vej ind på sidste omgang. Perforerer Jason Doyle al modstand som et symbol på den magtdemonstration, han har bagt op til Grand Prix for Grand Prix. Fra det første til det 12. har han vist husker. Og det sidste tager han ikke bare lige i tronen, han tager også sejren i Melbourne. Det er den helt store hjemmebanegevinst for Jason Doyle, der sætter verden til vægs og viser, hvem der er den helt store chef i klodens speedway. Fantastisk afslutning. Simpelthen en eventyr afslutning på hans hjemme Grand Prix. Ikke bare sikrer han verdensmesterskabet, men han vinder også Australiens Grand Prix, mens Dudek han afgjort fik motorproblemer der i det sidste sving. Ikke sidste sving, men sidste omgang. Tredje, fjerde sving, ja, da Doyle kørte forbi ham. Flot, flot præstation af Jason Doyle. Fuldt fortjent verdensmester. Fuldt fortjent vinder af det australske Grand Prix. Det er en smuk victory in Victoria fra manden fra Newcastle Line. Nogle dejlige billeder. Han har det store smil fremme, og det er ham også velundt. Og det er jo lige før, hvis han skulle køre den modsatte vej i første omgang, så ville han nå at vende om og alligevel vinde de her hits. Han har været fuldstændig suveræn. Men også stor cadeau til Patrick Dudek, som gør det rigtig fint til sidst. Ja, det var for sætte streg under, at ham skal vi også sætte en rød ring om frem mod næste sæson. Ja, det var lidt en skam, at han ikke fik lov til at køre helt færdig og få måske en anden plads i Grand Prix, fordi det fortjener han ikke. Altså, det var en lidt sur afslutning på hans ellers så flotte aften. Og det er bare den ene rekord efter den anden. Han udligner sin egen pointrekord for de seneste 2 år. Han bliver den første til 10 finaler i løbet af en Grand Prix-sæson. Han bliver verdensmester for første gang og så på sin egen hjemmebane. Som du siger, det er meget smukkere, kan eventyret jo ikke skrives for Jason Doyle. Lad os se, hvordan han gør det her fra bane 3.
Smart slik lidt ivrig. Han sover så i starten, fordi han prøver at lave en 20-start. Og det er Dudek, som faktisk laver starten oprindeligt. Men så kommer Doyle ud i dirten og får en masse fart. Og lige for enden af langtiden, der når han sig at få sneget sig rundt om Dudeks baghjul. Men Dudek, han er ikke færdig nu. Han bliver ind ved inderbanen og kommer forbi Doyle i udgangen af svinget. En lidt anden vinkel på den oprindelige overhaling der. Men så skal du udpege for os, hvor der motorproblemerne sker, fordi han holder jo egentlig Doyle væk fra sig gang på gang. Ja, altså Dudek, han bliver inde på inderbanen, og så kommer Doyle, han kommer forbi her, inde på inderbanen, og prøver at få lidt til Dudek, og sender ham lidt langt ud. Dudek, han holder kablet stram, og håber, han kan få ham forændret langsiden. Det kan han også, han får en lidt power wheelie der, men så forsvinder kraften, så sker der et eller andet der. Prøv at se, han har slet ingen hastighed, slet ingen fart i cyklen, og så er det ellers slut for polakken, og Doyle, han kan køre den sikkert hjem. Mens at Wolfenden, han kommer forbi Smartslik. Haft alt for travlt med at se på de forankørende. Jeg så slet ikke, at om Wolfenden, han var sidst, eller om han bare træer hele heatet igennem. Det skal jeg blankt indrømme. Betyder vinder, at han er i hvert fald nummer 3 i VM-stillingen. Nummer 2, Dudek. Og den store forgyldte nummer 1 er Jason Doyle. Jeg tror, det er fru Doyle, der kommer bagefter der. Hvor ikke hun får lov at gå lidt foran den næste tid. Det er det også. Det er fruen, som får lov til at gøre sin husbund følgeskab på podiet. Af med jakken for Jason Doyle. Han har med udstyret. En ny dragt i guldfarve, er jeg helt sikker på. Ja. Meget, mere, meget mindre end et guld kostyme kan heller ikke gøre det for der, Jason Doyle. Den der er hvid. Og det er ikke Mrs. Doyle, der også er ved at tage en dragt på. Det er Patrick Dudek. Hvis hår er længere end gennemsnittet. Der er noget med, at han vil have det klippet af til fordel for velgørenhed. Ja. Har jeg læst. Han er et kæmpe navn i Polen. Nu er der ikke så mange polakker her, vi har set på stadion, men det er simpelthen en sport i eksplosiv udvikling. Det er den største tilskuersport i Polen, hvis man kigger på, hvor mange tilskuere der er på stadion osv. Så det her, det er også noget, der kommer til at give genlyd i de polske sportsmedier og trumfe alt andet i de næste døgn. Absolut, absolut. Ikke? Nu synes jeg, det var interessant også, at vi fik et glimt af, hvad kørende i grunden har på inden under dragterne. Det ser vi jo absolut ikke tit. Ikke sådan en som Doyle, vi kan se, at han har et sæt undertøj på, hvor der er noget beskyttelse i skuldrene og albuerne og ned af benene også, og han har lige taget sine knæskinner af også. Og så det her rygskjold, nu har vi jo haft glæde af, at du har haft nogle forskellige ting med i vores studie. Vi har set på nogle forskellige ting, analyseret hvad der ligger til grund, forsøgt at gøre vores seere og i særdeleshed mig lidt klogere på detaljerne i sporten. Nu så vi også det her rygskjold, ikke? Det er jo egentlig første gang, vi ser det hele sæsonen. Ja. Meget massivt. Ja, ikke? Og det beskytter jo hele rygsøjlen, og har været en gudsgave til sporten, ikke? Og der er jo kommet mange sikkerhedsforanstaltninger, som hele tiden kontinuerligt bliver forbedret. Det har været en stor Grand Prix-sæson. Doyle er på vej op på podiet. Hvad vil være de største minde for den her 2017-sæson? Det er et svært spørgsmål. Altså, jeg synes, at Doyle her i aften, det har været helt perfekt, fordi jeg ved, hvordan han føler det. Og nu kommer der så et interview med den nykårede verdensmester og vinder af Grand Prix i Melbourne. How do you feel, yo? I've got 20 bucks for you. Jason Doyle, World Speedway champion, Australian Grand Prix winner. Life doesn't get much better than that. Unbelievable, mate. Last time I was in Melbourne, I was getting carted off in an ambulance and come back and defeated me demons and won the world title all in one night. So thank you very much to the Australian public for supporting myself and Chris while we're all in New England, and this one's for the Newcastle boys. This is better than Lego. To be able to maintain your concentration after you lift the ultimate prize and stay competing and stay focused and put the effort in to win tonight, you certainly did have a point to prove. It was clear to see. Like I said in many times on the media, that the last three weeks has been a living hell for myself and my family, and to finally get that off me back, and the pressure left me alone, I just got to ride my motorbike again and enjoy it, and that's what happened. And that final, I wanted to do it for the Aussie fans. Well, do it for whoever you want, but do it for yourself, mate. You deserve every credit you get. Enjoy tonight. Cheers, JC. Thank you, everyone. Kæmpe ros til fansene, og så en lille hilsen. Så hørte vi det der udtryk igen til The Newcastle Boys, altså dem fra Newcastle-delstaten.
Better Than Lego. Og det er åbenbart, så vidt jeg lige kan google mig frem til, en reference til en Australian football-spiller tilbage i 90'erne, der sagde det efter, de har vundet et mesterskab fra The Newcastle Knights. Der skulle man nok have været der. Men her er VM-stillingen efter 12 runder. Jason Doyle, 161 imponerende point og 161 grunde til at tage sig en rigtig god ferie, inden det går løs igen, fordi det er sultne hunde i Dudek, Wufenden, Janowski og Smartslick, der melder ind til næste sæson og forsøger at være med. Greg Hancock kan være tilbage, en mand som Nicky Pedersen kan være tilbage. Han kommer ikke lidt til det i 2018. Nej, altså det er en brutal sport, ikke? Og det er en hård og brutal og lang sæson. Så der skal simpelthen forelægges noget arbejde inden for at være klar til det. Med passende gulddragt, Jason Doyle på toppen af podiet og på toppen af verden. Som du var inde på, vi skal igennem to medaljeoverrækkelser, to præmieoverrækkelser. Dels Grand Prix'et, og så dels VM, men først den australske nationalhymne.